Er vi live nu? Udsendelsen starter. Du er live. Super. Hvad så, gutter? Nej, hey. Vi er live. Sådan. Og jeg skal bare lige tjekke her for at være sikker, at den også går live her. På YouTube også. For ellers er det sådan lidt... Så lidt ødelagt. Hvis jeg bare lige... Hvis man bare lige refresher den her, ikke? Ja, ja. Hugo. Altså Hugo. Jeg skal bare lige være sikker på, at den faktisk fungerer. Okay. Der er meget, meget delay på, men det er selvfølgelig bare noget, vi vil lære at leve med. Men okay, vi er live. Velkommen til Hugo. Jeg går lige sådan der. Kan jeg gøre så... Hvis jeg gør... okay. Det hjælper faktisk. Sådan der, okay. Og så, Gustav, velkommen til Hugo. Velkommen til, gutter. Så, det er noget tid siden, før vi har livestreamet. Den fungerer, det er dejligt. Delayet er bare lidt øv. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men... Hey, vi live, og det er det vigtigste, I guess. Lidt tid siden, endelig er du live, ja, det tør jeg sige. Det er noget tid siden, gutter, og det skal I selvfølgelig undskylde for. Men, det vigtigste er, nu er vi her. Vi er her nu. Og vi skal selvfølgelig køre med vores Brøndby karrieremode. Magnus, velkommen til. Og jeg skal selvfølgelig sige, gutter, hvis I ikke har gjort det nu, så gør det, der står i venstre og øverste hjørne. Jeg kan lige pege med webcam der. Det er så fedt at have webcam, ikke? Helt over den anden side. Please sub til Alex. Hvis I ikke har gjort det nu, selvfølgelig. Og hvis I har det, så skal I selvfølgelig have stort tak. Men okay. Jeg har ikke tændt min controller. Sådan er. Jeg har glemt at tænde controller. Det må jeg lige undskylde. Sådan er. Vi er her nu. Og ja. Jonas, velkommen til. Det føles godt at være i gang igen, gutter. Og til jer, hvis I ikke har set, hvad hedder det? Det der post, der jeg har lavet eller sådan noget. Fællesskabsoplægget der. Vi er klar til, hvad hedder det, tredje advent med videoen der. Så glæd jer. Det er med Ajax. Om det er lynkarriere, hvad det er, det ved jeg ikke. Om det måske er et eller andet, hvor vi sælger alle spillerne. Et eller andet med talentakademiet, det ved jeg ikke. Men I skal glæde jer. Har så Hugo, det er jeg glad for at høre. Men okay, til jer der ikke kan huske det, fordi der er gået lidt tid, drenge. Så er det her, det hold vi har. Den eneste spiller vi har købt indtil videre, det er Callum Hudson-Odoi. Han har også gjort det fint. Så for at vi der lige gør, så er det altså været et rigtig godt køb. Vi har også fået Neil tilbage, som jo desværre var blevet skadet i starten af sæsonen, som er vores unge talent her. Han kan spille højre midtbane. Jeg kan ikke huske, har vi trænet ham? Træner vi ham til at blive noget andet, eller trænede vi ham til, at han kunne blive højre midt? Det kan jeg faktisk ikke huske. Kan I lige hurtigt tjekke her? Du er live samme tidspunkt som Mojovo. Er Mojovo live? Typisk. Han plejer bare ikke at være live. Okay, han er kendt. Okay. Hvad kommer til adventsvideoen? Den kommer. Jeg vil ikke sige, hvad den er. Jeg kan bare sige, at den omhandler Ajax. Så må I gå ind og se den. I kan selvfølgelig se det på titlen, når det er sådan noget. Er Mojovo live? Mojovo, han er aldrig live om lørdagen. Lørdagen, det er min dag. Det har vi aftalt. Ej, det har vi ikke aftalt. Ej, han synes live. Det er typisk. Typisk live. Typisk Mojovo. Ak ja. Så man bare se, om I vil være herinde, eller om I vil være inde ved Mojovo i stedet. Det er jo jeres valg. Men jeg er i hvert fald taknemmelig for, at jeg gider at være herinde. Der er i hvert fald allerede 10 herinde, så det er et positivt, kan man sige. Men okay. Hvor mange penge har vi egentlig? Fordi vi har 1,2 millioner, og hvilken måned er vi i? Vi er lige startet i oktober. Hugo, den udkommer klokken 9 i morgen. Så der er, hvor mange af jer måske har stået op. Så kommer den ligesom sådan lidt i adventsgave der. Imens I ved at åbne alle jeres adventsgaver, så kommer der lige en kommer adventsvideoen ud. De kommer altså ud, hvad hedder det, ved klokken 9 og sådan noget. Jeg vil være her. Det er jeg glad for at høre, Hugo. Det er jeg sandt glad for at høre. Hvad hedder du på PS4? Vil gerne spille med dig en dag. Mads, nede i beskrivelsen, så bør mit PSN gerne være der. Og jeg tilføjer alle tilbage, der tilføjer mig. Hvad hedder det? Jeg tilføjer bare efter streamen. Men jeg skal nok tilføje det, hvis du tilføjer mig. Magnus, det er også glad for at høre, at du også vil være her. Hvornår? Jeg ved faktisk ikke. Han plejer også at være færdig sådan klokken 10 eller sådan noget. Så vi må se. Men okay, jeg tænker egentlig bare, skal vi ikke bare hoppe ind i første kamp? Altså, vi har en sæson, vi skal igennem. Vi har allerede spillet 11 kampe. Jo, FIFA, velkommen til. Hvornår? Altså, hvis du tænker på adventsvideoen, så udkommer den søndag. Altså den 13. december. Klokken 9. 09.00. Altså 9 om morgenen.
Og Jonas, jeg er også glad for at høre, at du også vil være her. Jeg er glad for alle, der har lyst til at være her. Super. Så jeg forventer mig også om lidt, der er der et billede, eller får jeg besked om, at du har tilføjet mig. Okay, jeg tænker, at vi bruger det hold her, vi har et bestemt tidspunkt at streame på. Altså, jeg prøver at streame lørdag aften. Fordi før i tiden, der har Mojovo, den anden kan jeg måtte streame om. Han har streamet, fredag og søndag. Og så tænkte jeg, så ville det passe perfekt ind, at jeg lige kunne tage lørdag. Men jeg kan så høre, at det er ikke sådan, det fungerer, desværre. Men det må vi lade leve med. Men okay, så. Det, jeg tænker, vi kører det overhold her. Hvis jeg ikke tager helt fast, så har Swape, han har været virkelig ringe de sidste par kampe. Men det er desværre noget, vi må leve med. Vi har ikke de allerhøjeste centralbaks, hvilket selvfølgelig også er lidt ærgerligt. Men jeg skal dog lige, inden vi går ind i kampen her, lige tjekke. Hvilket sådan, okay, han er højere. Hudson Doe, han er højere. Lindstrøm, han er højere. Og Hjertlund, han er også højere. Okay, super. Gud, vi skal lige finde ud af noget. Hvilken sværhedsgrad skal vi spille på? Fordi vi kan spille på ultimativ, hvilket vi normalt gør. Spørgsmålet er, om vi skal have modstandertype på. Vi kan også spille legendarisk med modstandertype på. Det er enten det. Legendarisk med modstandertype til ultimativ, med eller uden. Det kan I lige vælge. Hvordan kan man få det til PS? Hugo, altså, den måde du tilføjer på, det er ved at du går ind i PlayStation menuen. Jeg ved ikke om jeg kan her. Jeg skal lige gøre så jeg faktisk kan se hvad jeg laver. Sådan der. Og så kan du gå herop. Så er der en der hedder, der er tilføjet en masse i hvert fald lige. Så kan du gå op i den der hedder venner. Og så er der en sektion der hedder tilføje venner. Og så kan du finde mit PSN nede i bunden af beskrivelsen her under streamen. Og så skriver du mit navn ind, og så kan du tilføje mig. Noah, velkommen til, bro. Velkommen til. Legendarisk. Ja, jeg tænker legendarisk, og så med modstandertype på. Vi kan altid, ændre det, hvis det går helt galt. Predict Man United vs. Manchester City. Altså, jeg har smidt 50 kroner på, at United vinder, hvilket gør, det giver 4,5 gange tilbage, så jeg kommer altså til at tjene rimelig godt, hvis United vinder. Men jeg tror dog, City vinder, fordi United de er lort. Jeg er United-fan, men jeg tror altså, at City de vinder alligevel. Der står 0-0 lige nu, at de er vist gået til halvleg. Jeg tror ikke, anden halvleg er begyndt endnu, men vi får se. Men jeg tror, at City vinder, men jeg håber, United vinder. Har sendt en, hedder Mads. Det er Jørgen Mads. Jeg skal nok tilføje tilbage, når streamen er over, og så kunne jeg se, at Iskold Lundgaard, tror jeg, der stod, han også har tilføjet. Men okay, gutter, vi spiller legendarisk med modstand type på, så. Og så tænker jeg, at vi går ind i kampen. Spille kamp her, Brentford. Et hånd, der kunne have været op i Premier League den her sæson her, men på grund af i hvert fald en målmandsfejl, så vandt de jo desværre ikke deres playoff-finale. Men hvem tror I vinder? City eller United? Man kan også tænke på, det hold, der vinder den kamp der, ikke også, kommer jo med i top 5. United ligger lige over City, lige med 1 point. Så der er ikke stor forskel på de to klubber der. Okay. Lad os tage først gang her. Du snakker efter en syg Mads, det ved jeg ikke helt om er muligt, fordi jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg har bagefter streamen. Men det skal nok være en mulighed på et tidspunkt, der skal du bare sige til. Du kan altid sende en besked til mig over PSN, og så skal jeg nok svare, og så kan vi se, om vi kan finde ud af et eller andet. Så kan vi altid spille med eller mod hinanden, hvis der er. Jeg sender også venner mod senere, det er Jørgen Gustav. Jeg glæder mig til at modtage den, det gør jeg. Det gør jeg altså. Men jeg siger, de vinder. Desværre så tror jeg også, Hugo, at City de vinder, men nu får vi at se. United de kan selvfølgelig overraske nogle gange, men det plejer bare at være sjældent, de gør det. Desværre. Og gutter, I må lige undskylde, hvis jeg ikke lige kan få læst alle jeres beskeder lige med det samme, som jeg skriver dem. Men jeg prøver også at koncentrere mig lidt om kampene, fordi jeg vil selvfølgelig også gerne vinde. Ligesom at I alle sammen tror, at City vinder. Det er bare alle. Men altså, det er selvfølgelig, City de er jo også bedre end United, det er de jo. Men alligevel, så ligger United over City. Men United, de har så også tabt 6-1 til Tottenham. Det er da godt nok en dårlig aflevering. Damn. Men Tottenham, de er heller ikke dårlige den her sæson her. Det er de ikke. Mads, er du Brøndby-fan? Jeg er ikke Brøndby-fan. Altså, jeg kan godt lide Brøndby. Jeg har ikke noget mod dem. Offside der måske? Det er da godt nok dårligt clearet. Jeg kan ikke få lov til at skifte til en rette mand. Okay. God start på kampen. Men nej, jeg er ikke som sådan Brøndby-fan, men jeg har ikke noget mod Brøndby. Altså lige nu i Superligaen er det nok Brøndby, men når Esbjerg rykker op, så kan jeg godt holde med Esbjerg i stedet. United har været farlige. Har de?
Det var nyt. Det er nok også fordi de ikke har haft Martial med inden. Det er nok derfor, fordi Martial, han har virkelig ikke en god sæson. Den her sæson her, indtil videre i hvert fald. Jeg tror City vinder. Altså, jeg vil ikke være overrasket, hvis de vinder dem. Men United, de kan overraske. I hvert fald mod de store hold nogle gange, så kan de virkelig overraske. Hvor de nogle gange præsterer rigtig godt. Okay, vi skal lige prøve at se, om vi kan spille noget fodbold her, gutter. Spille noget god fodbold. Vi har ikke engang rigtig haft noget at spille, så det er sådan lidt. Hvilken sæson er du i? Vi er i første sæson. Og det vi egentlig har brugt mest af den sæson på her, ikke også? Det er at finde ud af, hvilken sværhedsgrad vi skal spille på. Fordi det er sådan lidt. Det er lidt sværere at spille i championship. Modstanden er lidt svær end i Superligaen, men normalt der spiller vi på ultimative. Men ja, det er også sådan lidt hygge, så derfor har vi heller ikke sværhedsgrænsen helt vildt højt op. Bare for os, vi lige kan prøve at vinde lidt. Man vinder 1-0. Altså, jeg vil bare være glad for, at United vinder, men jeg ved også bare, at de har svært ved at holde clean sheet. Men jeg vil være glad for, hvis de kunne holde clean sheet, fordi jeg har Alex Telles på mit fantasy hold. Så United må meget gerne holde clean sheet. Jeg er kæmpe United-fan, ved du hvad? Så håber jeg, at du er glad for at være her, Mads. Hvor er det ærgerligt, at vi ikke lige kunne lave noget godt, nogle gode første boldsafleveringer der. Swipe. Super. Hvad er det bedste, du har placet i Ultimate Team? I forhold til Weekend League eller hvad, så tror jeg, det er, hvad er det laveste? Bronze eller sådan noget? Jeg spiller ikke Weekend League. Spiller ikke engang selv med Ultimate Team. Og når jeg egentlig gør, så er det mere squad battles, bare for at få rewards og sådan noget. Altså det her FIFA her, der har jeg i hvert fald ikke været med i Weekend League før, eller endnu. Hvor er det ærgerligt, at vi ikke lige når forholdvangen igennem til uger der. Og jeg spørger, jeg har ikke spillet FIFA i mega lang tid. Men det skal selvfølgelig ikke være en undskyldning. Vildas, velkommen til, bro. Velkommen til. Eller jo, okay, jeg spillede lige en kamp i den der Ajax-video der. Det kan måske være et hint til, hvad det er for en form for video. At jeg har spillet én kamp i hele karrieremoden. Så vil jeg så se, om I kender mine videoer, hvordan de fungerer. Hvis der er noget, hvor man kun skal spille én kamp. Det ved jeg ikke. Det er lidt irriterende, at vi ikke kan sætte det mål der, fordi at det har virkelig ødelagt lige, hvordan. Fordi vi kan ikke slappe af, og en uafgjort mod Brentford, det ville have været helt acceptabelt at holde. Hvorfor? Swæbe! Sikke en redning alligevel. Marvin Swæbe. What a save. Men hvem er Holst? Hvorfor har vi en, der hedder Holst? Nå, det var en, vi købte. Vi har købt Holst. Det er da rigtigt, vi har købt en, der hedder Holst. Det havde jeg ikke glemt. Vi har købt. Ja, what? Jeg havde ikke glemt, vi havde købt en, der hedder Holst. Det var da en af jer, der foreslog i sidste stream. Det er da rigtigt nok. Jeg har fuldstændig glemt, vi havde købt Holst. Wow. Men det er da rigtigt nok. Det kan jeg da godt huske nu. Hvor vi brugte så lang tid på at købe en højre bakke. Og der kommer bolden igennem til uger. Målmand, lidt usikker der. Men det har vi også set, han er før jo. Jeg tror, jeg tænker på en bestemt finale. En playoff-finale i hvert fald. Laver du advent-video i morgen? Altså, jeg har lavet video, men den udkommer i morgen, ja. Det gør den. Så jeg håber, I er klar, gutter. Og jeg kan sige, jeg har altså også en. Vi kan se her. Sweep, let's go. Har sendt dig en, hedder Iskold Lundgaard. Det er Jørgen Lundgaard. Jeg skal nok acceptere den her efter streamen. Holdt sig spillet i Brøndby før. Det var derfor, der var en, der foreslog ham. Det var derfor. Så kan man sige, så ved vi også det. Lige så stille selvfølgelig også. Jeg lærer flere spillere, der har spillet for Brøndby. Så jeg lærer virkelig, hvor mange spillere, der har spillet for klubben. Nej, så er der lige en der nede i forsvaret. Jeg tror lige Lindstrøm, han var igennem her. Okay. Jeg ser, hvordan tænker vi, vi løser den her. Vi gør sådan der. Boom. Og så giver vi en her til ja tak gutter. Gør det til 1-1. Lige en halvleg. Sådan. Vi har haft et skud på målet. Vi har scoret en. Så det er altid noget. Jeg tror indtil videre, så skal vi nok have stor. Eller give et stort tak til Swæbe. Kan du huske mig, Linda? Du må have været i streamen før. For jeg synes i hvert fald, at der er en, der hedder Linda, der har været her før. Så ja. Men i hvert fald, hej Linda. Velkommen til. Ej, jeg synes, jeg kan genkende mange navne. I hvert fald folk, der kommenterer meget og sådan noget. Det kan jeg. Så jo, jeg kan genkende de fleste.
Kan lave en bare med et andet hold, altså livestream eller hvad? Fordi jeg tænker mest, vi kommer til at få, bare køre med Brøndby Ville. Det må du undskylde. Okay, vi går til halvleg her. 1-1, hvilket er okay, når, synes jeg, når man tænker på, at vi kan spille så godt. Men hey, en sejr ville da helst være bedst. Mads. Okay. Fair nok, Mads. Du skal have mange tak, Mads. 5 kroner. Altså, det kan godt være, det ikke lyder meget, men jeg synes, det er meget. Altså, det er så. Det skal du have tak for, Mads. Det skal du have tak for. Der er ikke nogen, følger ikke nogen kommentarer med, men i hvert fald tak for de 5 kroner, Mads. Det skal du have stort tak for. Og så skal jeg nok altså tage din venneanmodning her bagefter. Det skal jeg nok. Kan du huske mig, Hugo? Det kan jeg godt. Jeg kan jo godt huske dig. Det kan jeg. det er mig, der er BIF-fan, og hele min familie er BIF-fans. Så det går sådan gennem generationerne endda. Hvad så, fodboldcentralt? Velkommen til, bro. Velkommen til. Er fattig? Og så skal du da ikke give 5 kroner væk. Så nu blev du bare 5 kroner fattigere. Så men jo, jeg er i hvert fald mange tak, Mads. Mange tak. Hvornår kommer der en karriere? Altså, der kommer en karriere mod, form for karriere mod fan, eller wow, form for karriere mod video i morgen. Men det er ikke, hvis du tænker Nordsjælland karriere mod, så tænker jeg i løbet af næste uge, men jeg ved ikke, fordi jeg tænker, 4. adventsvideoen, den bliver stor, gutter. Jeg kan allerede sige det nu. Den bliver stor, gutter og gutter, selvfølgelig. Den bliver rigtig stor, så jeg tænker meget, min tid kommer til at gå til det. Okay, der sluttede første halvleg selvfølgelig af United-kampen. Så jeg ved ikke, om jeg kommer til at have så meget tid til at optage den, for jeg vil mere lægge tid i den der 4. advent-video. Men det kan godt være, der kommer en Nordsjælland karriere mod video. Det kan godt være. Okay, skal vi prøve at lave nogle udskiftninger? Så hvis vi prøver at putte Hedlund heroppe i angrebet, det kan godt super. Og så putter vi Neil ud her på kanten. Ved ham og Hudson-Odoi, hvordan vil det være? Skal vi prøve at gøre sådan der? Okay, Neil, han er højre for, er han 5-star? Det er han faktisk. Så kan det godt være, at det er bedre, vi bruger ham. Ej, han får et lille minus der, så det lader vi være med. Er du BIF-fan? Altså, jeg kan godt lide Brøndby, men det er ikke dem, jeg er sådan, det er ikke mit første prioritet hold. Det er United. Det er også derfor, jeg lige nævnte før med, at de gik til halvleg nu. 0-0. Ja, vi er faktisk en uafgjort for United. Det vil være fint nok mod City faktisk også. Jeg er stor fan for fodboldcentral. Det er jeg rigtig glad for at høre. Det skal du have mange tak for. Du er en god YouTuber, så fik lyst til det. Mange tak for de søde ord. Jeg gør mit bedste, og men jeg er selvfølgelig også motiveret, når I gider se med. Kan du sige hej Ville? Hej Ville, velkommen til. har du en Discord? Jeg har ikke en Discord. Jeg har faktisk overvejet, om vi skulle lave en. Men jeg var i tvivl om det vil være noget, I også vil være interesseret i. Men altså, hvis der er noget, I vil være interesseret i, hvor vi kan sidde og snakke, det vil også være fedt, for så kan vi sidde og spille Among Us og sådan noget. Det er der mange, der har spurgt om før, nemlig i andre streams, om der kunne være Among Us og sådan noget. Så jeg kunne godt overveje at lave en Discord. Det kunne være sjovt nok. Så ja. Det kunne vi da godt prøve. Jeg kan godt prøve at lave en. Nu skal vi lige passe på. Ham der, han kan finde ud af at bruge en fodbold og sweep redder endnu en bold. Hvordan donerer på iPad? Lil, det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man donerer på iPad. Og det behøver selvfølgelig heller ikke donere, men jeg ved faktisk ikke, hvordan man gør. Desværre. Jeg tror ikke, der er en kommando, der hedder donate, nej. Vin, var han offside der? Vi prøver i hvert fald med venstre fod, når han er ikke offside. Et. Ja tak, gutter. Ja tak. Sæt Lindstrøm op i angrebet. Det kunne vi faktisk også godt prøve. Men jeg vil lige prøve med Hedlund op i angrebet her. Næste kamp, der kan vi også prøve med Lindstrøm, fordi så kan vi putte Kurlu op på offensive midt også, hvis der er. Udstående donate. Jeg ved ikke, om det virkede. Hej igen, Alec. Hvad så triggede? Jessen, velkommen til, bro. Jeg laver en. Okay, så det lyder til, at der er en smule stemning for hvad hedder det? For Discord. Sig hej Lukas. Hej Lukas. Hvad så? Har du Football Manager 21? Nej, det har jeg ikke. Jeg gad godt at have det, fordi man kan sige, det er på en måde en lidt mere udvidet version af Karriere Mode. Bare hvor man ikke selv som sådan kan spille kampene. Det er egentlig vel bare, hvor man simulerer kampene. Så jeg gad godt at have det. Men det har altså også en pris, så jeg tænker, jeg må lige nøjes med Karriere Mode, hvilket også er fint nok. FIFA, det fungerer. Karriere Mode, eller
hvad hedder det, football manager, det er vel bare en bedre form for karrieremål. Så hvis FIFA og football manager, ikke, de kunne samarbejde, så man fik en mega syg karrieremål, det kunne altså, det kunne være sygt. Se, det kunne hvad sker der lige for Neil, gutter? Prøv lige, kan vi lige, okay, hvordan sætter jeg fokus på en spiller fokus? Hvad sker der lige? Hvad skal der lige for Neil? Okay, jeg går med på, at det er en glitch, der har været det her. Men jeg troede, det var fjernet, og den ikke ville have effekt på vores nu. Neil, han er simpelthen blevet dommer. Han har de røde kort med. Ved du hvad? Det er så også stilet nok. Det er stilet nok med Neil her. Det kan jeg så et andet. Vil gerne være med i din Discord, når den kommer, hvis den kommer. Det er noteret centralt, så jeg kan godt høre, at der er lidt opbakning til det. Så det kan da godt være, at jeg lige skulle prøve at kigge på det. På et tidspunkt. Jeg går på PC. Det er Jordan Lill. Lindstrøm, jeg kender nogen. Lindstrøm, han er altså rimelig flyvende. Han er jo ikke en dårlig fodboldspiller. Det ser bare mærkeligt ud, at han løber rundt med det der røde kort der. Det ser her mærkeligt ud. Vil det ikke være fedt, hvis der kom dommerkarriere? Det kunne faktisk være sjovt. Jeg ved bare ikke lige, hvordan de vil lave det sådan. Altså, det kunne være mega fedt. Det kunne det. Jeg ved bare ikke, hvordan det fungerer, fordi man ville vel bare kunne give røde kort hele tiden, og folk de ville bare give røde kort og sådan noget hele tiden. Så det ville på en måde egentlig også være lidt ødelagt, kunne man forestille sig. Åh, Hedlund, der laver altså et godt løb her. Ved du hvad, vi prøver bare med højre fod. En afslutning. Hvad så, bro, hvordan går det? Senate, tror jeg, det vil sige. Ja, er det ikke sådan? Det kalder jeg det i hvert fald nu. Hvad så? Det går godt. Vi har lige scoret med Hedlund, så det går rimelig godt. Hvad med dig? Velkommen til os. Okay, vi tager altså en føring her. Vi begynder at tage os sammen her, så begynder jeg altså at gå godt. Og Hedlund heroppe i angrebet, han kan godt finde ud af at løbe, så det var faktisk også et rigtig godt løb, han lavede der, i den han fik i dybden, så det skal han sgu have pluspoint for. Nu skal vi dog lige passe lidt på her, fordi vi har ikke vundet kampen endnu. Og man kan hurtigt indkassere 2-3 mål i FIFA. Det skal vi dog bare helst lige lade være med. Nå ja, vi har døje herovre, det er sgu da rigtig nok. Hvad er din yndlingshold ud over United? Altså, så jeg kan altså også godt lide FB, men Brøndby, de har det også et plads i min hjerte. Bare fordi, at de har hjulpet så meget. I hvert fald her på YouTube, der har de hjulpet mig en del. Får vi den der igennem til Hedlund? Det gør vi. Han skal altså være bange for Hedlund. Han kan altså godt finde ud af at spille som angriber. Han skal altså begynde at være bange. Men jo, FB kan jeg godt lide. Og Brøndby, det er jo heller ikke et hold, jeg siger nej til. Det er det ikke. Jeg har pakket en Barbie i år. Okay, det er sådan noget pack-lok, der kan noget, det der, Mads. Det er, var han ikke for sådan 2 millioner eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Jeg ved, Neymar, han går for, hvad er det, 1 million. Så Mbappe, han må da gå for sådan 2 millioner. Også bare fordi, han er så meta. Eller meta, er det ikke det, der hedder meta eller sådan noget? Jeg ved det ikke. Johan, velkommen til, bro. Velkommen til. Du er god til FIFA. Linda, tak. Jeg øver mig også. Jeg prøver virkelig også at spille god FIFA. Spillerkarriere versus trænerkarriere. Altså, jeg har altid gerne vil prøve at spille mere spillerkarriere. Jeg kunne lige en gang, men jeg synes bare, at det er nederen, fordi tit så siger EA bare, at man gør alt muligt forkert, selvom man bare føler, at man gør det rigtigt. Så altså, jeg vil nok sige trænerkarriere, og det kan jeg også se, det siger fodboldcentral også. Men hvad med jer andre? Hvad synes I? Trænerkarriere eller spillerkarriere? Altså, spillerkarriere, det er jo heller ikke dårligt. Man kan have det fedt. Og når Neil der fik lige assist der, hvem var det der scorede? Var det Wien eller sådan en? Det ved jeg ikke. Hvem er din yndlingsspiller? Altså på et tidspunkt, der var der en der hed Matteo Damian. Og det er det nok stadigvæk. Matteo Damian. Han var venstreback for Manchester United, men nu er han venstreback for Palermo. Parma. Det er Parma han er venstreback for. Nej, det er det ikke engang. Han er solgt til Inter nu. Han spiller for Inter. Matteo Damian der er venstreback for Inter. Det må nok være ham. Predict Atletico Madrid versus Real Madrid. Hvis du havde sagt Barcelona, så ville jeg nok have sagt Atletico Madrid. Men jeg har ikke... Gør de det ikke okay godt begge hold i den her sæson her? Det er jo ikke engang... Det er Real Sociedad, der ligger på første, ja. Ved du hvad? Jeg tror, den ender uafgjort. Jeg ved godt, det er kedeligt svar, men jeg tror altså, den ender uafgjort. Er det også den her weekend her? Der er godt nok mange sådan derby-opgør den her weekend her. Der er straffe.
Du kan lave federe videoer, hvis spiller kan. Ja, det er rent nok. Det kunne man. Der kunne man også lave alt det der med, hvor man bruger GTA og sådan noget, jo. Det er der mange, der har gjort, hvilket er rimelig fedt. Er der kun frispark der? Okay, jeg skulle lige sige, der er der straf. Okay, lad os se her. Han skyder over i den side der. Okay, lad os lige lave en udskiftning eller to. Okay, så Lindstrøm, han er ved at være rimelig smad, så Kolo, han kommer ind. Vi putter også Bokia den her, sådan der. Du er den bedste YouTuber. Åh, Ville, mange tak. Men jo, altså, jo, det ser jeg stor pris på, Ville. Men jo, altså, spillerkarriere, det vil kunne et andet. Er det ikke også Mojo, der har lavet en spillerkarriere også, eller sådan noget? Altså, der er et andet fedt ved det, men jeg synes også bare, nogle gange, så kan det også bare være nederen at skulle spille så mange kampe. Det er derfor, jeg også tit godt kan lide at simulere en kamp eller to. Også bare for at skabe lidt spænding og sådan noget. Jeg tror også bare, jeg vil komme til hele tiden at kalde på bolden og sådan noget. Bare, virkelig bare få dem til at aflevere til min spiller hver gang. Der er mål der. Nej, der er der ikke. Bruger GTA. Nej, men altså, jeg ved ikke, om I har set det, men altså, der er nogen, der har lavet sådan, hvor de laver spillerkarriere, hvor de har sådan nogle, hvad hedder det, historier med, så sådan, imellem kampene og sådan noget, så sker der alt muligt sådan noget med, at de måske er oppe og slås og sådan noget. Eller, de har fået en sponsoraftale eller andet. Man kan lave alt muligt fedt faktisk med spillerkarriere, så det kunne være sjovt nok at prøve. Hvor det er, ja. må jeg være mod Mads i Discorden, eller hvad? Jeg skal lige være sikker på, det er Discorden, du mener, og ikke i streamen. Du skal nok ramme 1.000. Altså 1.000 abonnenter. Fordi, Ville, det har vi. Jeg har ramt 1.000. Og det skal I selvfølgelig også have stor tak for. Jeg var så glad, da det skete. Så I skal have tak. Så nu er næste mål, det er bare 1 million måske. Og der står 5-2 der. Har I lige kommet, Vasse Rasmus? Velkommen til i hvert fald. Så jeg ikke lige sagde velkommen til med det samme der. Har du en OnlyFans, Thijs? Det har jeg ikke. Jeg har overvejet det, men jeg tænkte også, jeg ved ikke, om der er så godt marked for det. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg har ikke desværre ikke en. Du kan også simulere spiller. Kan man? Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Nå, spændende. I spiller kan jeg... I stream? Nå, jeg ved ikke, hvordan man gør. Så ja, det gør jeg ikke. Må jeg være med Discord? Drenge, jeg ved ikke, jeg skal lige først lave Discorden. Så kan det godt være, at man laver sådan noget, hvor man kan ansøge mod eller sådan noget. Jeg kan ikke lige love nogen, at de bliver mod endnu, fordi at, ja, man kan godt lave sådan noget, hvor man ansøger, og så folk, man, jeg kender og sådan noget, og så også lige nogen, jeg ikke kender, for også lige at få et andet syn på det og sådan noget. Så jo, der er mulighed for det. Og Rasmus igen, velkommen til. Du har sådan nok ramt 2.000, det kunne også være, drenge. Skal vi se, er det mål for 2021, gutter? Er det, at vi skal ramme, hvad hedder det, 2.000 abonnenter? Det ved jeg ikke. Det er jo heller ikke om at have et mål om det. Altså, det er jo bare at nyde det og sådan noget. Du trykker på mit navn. Kan man bare trykke på navnet? Nå, så kan man gøre sådan der, okay. Det er smart. Det er faktisk smart nok. Men Mads, jeg ved godt, du har doneret alt det der, men jeg kender dig ikke lige sådan og sådan noget, så jeg skal lige have snakket med dig, inden jeg giver dig det og sådan noget. Fordi det, så du ikke bare misbruger det og laver alt muligt sindssyge på min kanal. Men okay, vi vinder 5-2 mod Brentford, hvilket er rimelig overraskende. I hvert fald da vi kommer bagud 1-0, så bliver jeg da lige lidt bekymret. Men altså Brentford, det er alligevel et hold, der ligger på en 7. plads, så det er jo ikke et dårligt hold, vi har spillet mod. Men det der, det gav mig egentlig sådan lidt, fordi Hedlund, han gjorde det jo stjernegodt op i angrebet. Uger, hvor gammel er du? Du er 26, ikke også? Hedlund, hvor han er... 27. Det kunne altså også se den, hvor vi gjorde det her. Og så bruger vi også Neil, fordi han er ung. Altså vi skal give Neil noget spilletid. Og på den her måde her, der har vi faktisk også et hold, der er højere rated, end når vi har uger. Så vi kunne godt prøve det der. Så skal vi bare lige vi er ved at træne Hedlund til at blive venstre midt, er vi ikke? Det tror jeg faktisk vi er. Så det kunne godt være lidt af et problem. Men det kan vi bare ændre til, at vi træner ham til at være angriber. Før nok forstår det godt. Okay Mads, super. Men altså, det er en mulighed. Man kan godt lave sådan noget, hvor I bliver nødt til at ansøge og sådan noget. Ved ikke, om du kan huske mig, men det var mig, der talte om mit eget skift. Mit eget spillerskifte har... Jeg er nødt til påtræning i Vandløs og skifter højst synligt. Og jamen, jeg kan godt huske det, Johan. Jamen, jeg håber da, det går godt for dig derude. At du har succes. Og du får scoret nogle mål. Okay, prøv at se. Skal vi træne Hedlund til at blive angriber? Bare for, at han ikke får sådan minus, når han bliver angriber. Det kommer nok måske til at tage lidt tid også, fordi han er ved at være lidt ældre. Okay, man kan godt træne dem, så det går hurtigt.
angriber. Tager det lang tid, tager det lang tid. Hans anden position var angriber, men fair nok. Det går hurtigere af, at vi spiller ham på en angriberposition, så det går nok. Det går jo nok. Men Johan, jeg håber, at du har noget succes med fodbolden. Det kunne da være rimelig stilet, men jeg kan godt huske det. Har vi nogen, der ligger i topscore-listen? Topscore, uger og vin ligger der altså over på en første, eller på en anden og tredje plads. Så er det sådan lidt, at okay, så fjerner vi lige pludselig uger. Han scorede jo egentlig også i kampen der. Han scorede jo egentlig mål til 1-1, så han kan jo godt score mål egentlig. Jeg er midterforsvarer, så jeg stopper nok flere mål, end jeg scorer. Ja, det vil nok være bedst. Selvfølgelig, man kan lave selvmål, men det vil nok bare være en dårlig idé. Du skal nok ramme 2.000. Det håber jeg ville. Det vil være dejligt, hvis vi kunne det. Altså, jeg synes også bare, at 1.000, det er jeg skam også glad for. Jeg brokker mig i hvert fald ikke. Det er Jørgen Linda. Tak, fordi du gad at kigge forbi. Jeg håber selvfølgelig, at du tager et smut forbi igen. Men i hvert fald bare, at du var her, det skal du da have mange tak for. Så må du fortsætte en god weekend. Vi har fået lidt talentspanderapport tilbage. Lad os se her. Vi har en tysker her, Emiliano Raffmann. Okay, Roff her, han er i hvert fald ikke helt det. Men Raffmann her, det kunne være et bud. Jeg tænker, vi tilføjer ham. Han er ikke så høj rated dog desværre, så han kommer nok ikke til at kunne starte lige med det samme, men han kunne da i hvert fald være et bud på en spiller, der måske kunne blive til en stjerne, hvad hedder det, et Brøndby-ikon, hvis man kan sige det, det kan man jo, men okay. Har lige så, Ville, det er i hvert fald, du skal i hvert fald have tak, og det der er en vej, eller hjælp til vejen mod de 2.000, som du siger, vi forhåbentlig godt kan ramme, og det kunne da også være dejligt nok. Vi møder mod Nottingham Forest her, og jeg tænker, vi stiller et godt hold mod Forest. Og så bruger vi knap så godt hold mod Barnsley, som jeg kunne se, der lå kort tid bagefter. Men skal vi lige lave en udskiftning eller to? Så Lindstrøm, han er rimelig flyvende lige nu. Men skal vi prøve, vi putter Kolo ind her i stedet for. Jeg begynder lige at sove der. Og så tænker vi putter Bakiat ind måske. Tænker jeg, den er 5 kroner. Altså, jeg ved sgu ikke, om jeg skal regne med det. Jeg ved ikke, om jeg skal regne med, om jeg kan stole på det. Fordi jeg kan også bare komme til at ligne en idiot af det. Ville, tak fordi du lige reminder folk der. Kabongo tænker jeg ikke, vi giver chance. Jeg tænker, vi gør sådan her, og så har vi lavet lidt rotationer i holdet, så vi har stadigvæk et hold, der godt kan finde ud af at spille fodbold, heldigvis. Og United-kampen er også begyndt igen. Kolo, han er venstrefodet, bare lige for, jeg ikke begynder at skyde med højrefod med ham. Okay, jeg tænker, vi putter lige på legendarisk igen, men hvis vi ender med at sådan score 5 mål igen, ikke også? Så kan det godt være, at vi ikke skal have den på legendarisk, så kan det godt være, at vi lige skal have den op på ultimativ igen. Ville, velbekomme. Velbekomme. Se om Raffmann ser bedre ud til at kunne spille andre positioner. Jeg fandt engang en spiller, der var førrated, men med godt potentiale. Han var højreback, men han så bedre ud som offensiv midt. Det er faktisk ret nok. Det har jeg faktisk hørt om, at det vil være noget, man skulle tjekke lidt på, fordi at de kan godt blive rating. Det skal nok 20 rating, okay. Så kunne det altså godt være, at man lige skal overveje at tjekke det ud. Det gør vi lige efter den her kamp her. Ja, det er i hvert fald en god idé, vi lige kunne tjekke det. Men okay, kampen her mod Nottingham Forest, de lå på en 5. plads, så de er ikke et dårligt hold. De plejer faktisk også at være rigtig gode i FIFA. Jeg synes tit, de rykker op, når man er Premier League hold og sådan noget. Jeg slukker af. God stream, og tak fodbold central. Du må have for sådan en god aften, og så håber jeg også, du har en god søndag i morgen. God søndag i advent. Måske få en adventsgave eller andet, det kunne være rimelig drenge. Kan du sige mit navn? Christoffer. Og velkommen til os, bro. Okay, det der, det var en takning, der faktisk var ved at være lidt farlig. Det der, det var godt nok en ringende aflevering. Det var da helt vildt. Og det er godt nok også sygt at kigge på det her med Neil her, der ikke har nogen krop. Vi kan genkende ham på hans røde kort dog, så helt skidt er det heller ikke. Der løber bare en mand uden krop rundt på banen dog, hvilket er sådan lidt mærkeligt. Er Hedelund der? Okay, jeg tror lige, jeg kunne sende ham der, uden at han var offside. Desværre ikke. Christoffer. Ja, jeg kan godt sige det navn.
Christoffer. Jeg udtaler det ikke forkert, vel? Det håber jeg ikke. Det kan godt nok være en situation, hvis jeg gjorde. Ja, Mads, det kan jeg godt. Jeg kunne også se, at din besked, den kom faktisk også frem på streamen. Men jo, det tænker jeg. Det tænker jeg, Mads. Okay, nu skal vi lige grabberen her. Grab, og de får sådan en mand i dybden der. Mener du det, Thijs? Straffe til United? Det kunne... Bruno! Jeg håber, Bruno han scorer. Hvordan donerer på MacBook? Little, det ved jeg ikke. Er det ikke bare... Jeg tror, der er noget, der hedder sådan super chat. Der, hvor chatten er. Så er der noget, der hedder super chat, hvor der er sådan en ikon med sådan en dollartegn på. Men jeg skal selvfølgelig ikke tvinge dig til at donere. Men når du spørger på den måde der, så siger jeg da bare, hvor den er henne. Fanta eller cola? Der må jeg sige Fanta. Hedelund, den er ikke god i bogen. Selvfølgelig, jeg kunne måske også godt bare lige have gjort det lidt bedre der, men den er altså ikke god i din, hvad hedder det, duel mod Ure. Men jo, Fanta vil jeg nok sige. Jeg har bare lidt mere til den der appelsin der. Og der var offside, så der er ikke straffe. Satans. Jo. Nu håber jeg lige på, at United faktisk kunne få en føring, og jeg kunne vinde lidt penge der. Men nej. Og jeg skal lige sige, når jeg nævner det ikke også, gutter, I skal ikke otse. Det støtter jeg ikke sådan noget der. Og der er ikke offside der. Okay, let's go. Hedelund får faktisk scoret en mål der. Godt indlæg også. Nå, så der var offside. Satans. Der kunne altså godt lige have været straffet til United der. Bruno han vil måske have misset eller sådan noget, men sådan er det jo. Det er også min yndlings. Let's go, Fanta gang. Ej, Fanta det er altså virkelig undervurderet. Det er det. Jeg synes altså, Fanta det er nok min favorit. Også der er smag for det meste i hvert fald. I sådan en Fanta der. Det er der så også i cola, det er ikke det. Men der er altså smag i sådan en Fanta der. Okay, kan vi få den ind over til Hedlund eller Odoi? Sands. Okay. Vi har ikke særlig mange forsvarsspillere med hjemme. Det har vi så nu, heldigvis. Ved du hvad, skal vi sige mål for den her kamp her, ikke også? Det er at få et clean sheet. For jeg tror ikke, vi har fået et clean sheet endnu. Så det kunne være dejligt nok, hvis vi kunne få et lille clean sheet. Den der får vi igennem. Super. Og Hedlund der får den der i dybden. Jeg tror bare, han er lidt hurtigere end Ure, faktisk. Bakiat der. Giver den bare videre ud her. Og så Neil der. Han har ikke nogen krop, men han er ligeglad. Og ja, jeg fik også besked der fra United af dem, faktisk. At Uniteds straffe, det var ikke anerkendt. Og så Hedlund. Let's go 2-0. Hvad sker der lige her? Hedlund i det angreb. Ja, han er så farlig. Og der har vi Neil med nogen krop. Smukt er det jo. Bruno eller Greenwood? Altså. Hvad Bruno han ikke har gjort for det hold der. Så jeg bliver nok nødt til at sige Bruno, gutter. Det bliver jeg nok nødt til. Nå jo. Hvem tror I der vinder Ballon d'Or? Der er de tre nominerede er kommet. Det er de tre nominerede. Det er Ronaldo, Messi og Lewandowski. Hvem tror I der vinder de tre? Ronaldo, Messi eller Lewandowski? Tog et træk for langt der. Jeg tror faktisk, at Lewandowski kommer til at vinde. Det gør jeg. Han blev snydt for den sidste sæson, så jeg synes, han har fortjent at vinde den her sæson her. Og så mange mål, som han scorer. Og det er ikke kun i Bundesligaen, han scorer. Han scorer også i Champions League og det der. Så han har fortjent at vinde den, det har han. Altså, når man tænker på, hvor mange gange han gør det, altså han bliver topscorer hver sæson. Med mange mål. Altså han vinder stort og sådan noget. Jeg er enig i det. KSDH Nikolaj, hvad mener du? Hvad mener du? Er det en anden forkorsi? Jeg skulle vide hvad jeg er eller sådan noget. Ham der glider der. Hvorfor glider han? Okay, de misser heldigvis. Let's go. Hvem kunne det være sjovt at lave en træner her med? Det var måske dumt, det jeg ville lave der. Jeg plejer altid at sige, at man skal tage det hold, man er fan af, ens yndlingshold, fordi det var lidt sjovt, fordi det er sådan også med spillere, man kender og sådan noget.
Men ellers så Road to Glories og sådan noget, det er også altid sjovt at lave. Vi kan tage der. Realistisk, den, det er også vigtigt, ja. Så dit yndlingshold måske eller sådan noget. Men jo, mange der siger Lewandowski. Bliver det en lynkarriere med Ajax? Okay, jeg kan ikke lige sige det. Det. Ja, det er en lynkarriere med Ajax. Jeg tænkte, det kunne være sjovt. Jeg prøvede at gøre så, det var med sådan under U21 spillere, men det plejede at være alligevel, så... Brøndby tabte til AGF. Spil de i dag? Det kan godt være. Ja, det viser bare meget, egentlig følger med i Superligaen og sådan noget. Med Elfsborg. Elfsborg. Hvorfor lige Elfsborg? Altså, det er svensk, er det ikke Elfsborg? Jo, det skal nok passe. Men Nicolaj, jeg kan mærke, du virker ikke som den store Brøndby-fan i hvert fald. Men det er selvfølgelig også fair nok. Det er ikke alle, der er fan af sammenhold. Jeg er jo som sådan egentlig heller ikke fan af Brøndby, jo. Sunderland. Sunderland. Det er altså så lang tid siden, før man har hørt om dem. Vil jeg sige, Wien. Hvad vælger vi at gøre? Vi vælger at give til Hedlund her. Og så har vi... Det var meningen, den skulle komme ind over til Burkhead, men det gør den ikke. Og den der, den ødelægger vi fuldstændig. Fred eller McTominay. Hvis du havde spurgt mig sidste sæson, eller forrige sæson, så havde jeg sagt McTominay. Men lige nu, der må jeg nok sige Fred. Fred, han er virkelig undervurderet den her sæson her. McTominay, han har været sådan lidt med den her sæson her, hvor Fred, han virkelig bare har præsteret godt, så jeg må nok sige Fred. Og så er Kualu. Ah, den redder Samba. Det er så også et fedt navn. Samba. Også fordi det er en dans. Det er egentlig det, der gør det lidt fedt. At man hedder det samme som en dans. Kan jeg så også hedde Breakdance? Det kunne være drenge. Den der, den får vi forsvaret. En aflevering, der engang var meningen, der skulle ske. Ja, okay. Jo. Elfsborg har faktisk et sygt hold, har de? Det kan godt være. Jeg føler ikke så meget med i svensk fodbold, men altså, jeg kender godt Elfsborg, det er ikke det. Men jeg har skam ikke styr på, hvor gode hold de har. Okay. Målet var som sagt, at vi skal få clean sheet den her kamp her. Men det kan godt være, at det ikke kommer til at ske efter det her angreb her. Grabberen her, han er så en farlig angriber. Prøv at se Neil, da han står og kigger uden nogen krop. Hvilket er rimelig godt gået, han kan det, fordi han burde jo tænke sig, at det kan et hoved. Eller i det hele taget kunne kigge. Han burde i det hele taget ikke kunne kigge. Burkhead misser den takling der. Offside? Nej, ikke offside. Okay. De leger lidt med os lige nu, synes jeg faktisk, Nottingham Forest. Men det kan det være lige meget, når vi får bolden der. Han er også god, Fred. Fred, han er en stjerne. Men en, der virkelig har været en skuffelse for Manchester United. Nu ved jeg godt, det ikke er alle sammen, der interesserer for Manchester United, hvilket også er fair nok. Det er altså Martial. Hattrick for Hedlund? Ja. I FIFA har deres spiller rigtig god stats, men ikke så høj rated. Jeg tror faktisk også, vi købte Holst. Var han ikke fra Elfsborg? Jeg tror faktisk, Holst han var fra Elfsborg, gutter. Det tror jeg faktisk, han var. Men jeg er ikke sikker. Men okay, Hedlund der scorer hattrick. Skal vi lige lave en udskiftning eller to, for at vi har lidt friske spillere og sådan noget? Nogen, der ikke får så meget spilletid her. Mensa kunne godt tænke sig noget spilletid. Ved hvad, Mensa? Du får lov til at komme ind. Andre, der ikke får Pavlovic. Skal vi prøve at give Pavlovic? Ved hvad, vi har overskud til at give Pavlovic chancen, så vi prøver at putte Pavlovic ind. Men okay, Hedlund der scorer hattrick og bliver så taget ud. Men let's go, vi tager føringen her 3-0 mod Nottingham Forest. Ja, præcis, Holdsborg for Elfsborg. Nå, så kan det være, at de har nogle rimelig gode spillere. Så kunne det jo faktisk være sjovt nok at bruge Elfsborg også, fordi man dels lærer også lidt en ny liga at kende ved at spille i... Hvad er det? Elitesvenskeren, den hedder eller sådan noget? Den svenske liga? Elitesvenskeren eller sådan noget, tror jeg. Så jo, det kunne være sjovt nok. Okay, jeg ved ikke lige den aflevering der, men den lykkedes så heldigvis. Er det Pavlovic, der lavede løbet dernede? Okay, det var det, men den kommer her til Wien i stedet. Det var et dumt træk, jeg lavede der. Skal jeg rykke bif til den dårligste liga i England? Det kunne være sjovt. Det er jo lidt af det, vi har gjort. Vi har så bare taget mit championship i stedet for, men altså... Det er jo lige, hvad man selv føler for. Offside der. Han er bedre at se end bare et tip. Holst, eller hvad? Er han en god central midtbane? Det kunne faktisk godt være, det ved jeg ikke. Jeg er ikke så meget kigge på hans stats. Martial eller Telles? Vilde.
den der, den kan jeg svare på hver dag. Tælles, uden tvivl, uden tvivl tælles. Jeg har faktisk også, og det kan godt være, det her, det lyder dumt, men jeg har faktisk også været fan af ham inden. Nu kender jeg Tælles, fordi at han har været rimelig god i karrieremode, så ja. Men uden tvivl Tælles. Ja, jeg blev så glad, at I først købte dem. Jeg blev så glad, at I ikke klar over, hvor glad jeg blev. Johan Larsson er også i Elfsborg. Den svenske liga hedder Allsvenskan. Ah, okay. Jeg er ret i, det var noget med Svenskan. Men altså, ja. Pavlovic får også et mål. Okay, han havde faktisk et virkelig godt skud. Det var virkelig, han skød fandme hårdt der. Undskyld sproget, men det der, det var et virkelig godt skud. Så ja. Men spørgsmålet er bare, om vi kan få det clean sheet der. Det har Sweeper altså også fortjent. Han har gjort det godt i dag indtil videre. Altså også i den første kamp. Neil på sig der. Neil en finder. Så Elfsborg, de har bare alle Brøndbys højrebacks, eller alle dem der har spillet højreback for Brøndby. Simpelthen. Det er sådan hvad de kan. Noget Neil og Neil, den anden gang du er offside. Ja, smid med dit røde kort, Neil. Hvorfor har han et rødt kort? Det er jo ikke meningen han skal have et rødt kort. Er det sådan, det er den måde han kom igennem talentakademiet. Det var egentlig bare, han udviste bare alle modstanderne på sit ungdomshold, så han bare var den bedste på holdet. Og så endte han med at komme til os. Det er sådan, modstanderne, de er bange for at takle ham, fordi de er bange for, at han bare giver ham rødt kort for at tage bolden fra ham. Hvilket også er smart. Er du Bayern München fan eller PSG? Ja, der vil jeg nok sige Bayern. Jeg kan bedre lide Bayern der. Bayern, de har også bare, altså okay, PSG, de har også en smule historik, ikke også? Den er bare lidt udlagt af alle de penge, de har fået. For folk, de bare ser mig som en pengeklub nu. Men jeg vil nok sige Bayern. De har bare altid været bedre. Og så kan jeg godt lide tysk fodbold også, så derfor må jeg nok sige Bayern. Den overkåler ikke, den der satans. Okay, hvis vi indkasserer nu, ikke også, vores clean sheet ryger her lige de sidste minutter, så er det altså også en øv situation. Og hvis jeg kender det her spil ret, okay, godt. Jeg skulle til at sige, hvis jeg kender det her spil ret, så vil det også ske. Men vi vinder 4-0, og jeg tænker altså godt, at vi måske kan tage den op på ultimativ, bare for at det ikke bliver fornemt, fordi vi burde ikke kunne vinde 4-0 mod Nottingham Forest. Køb Isak Bergman Johansson, han er 17 år, højre wing, som er bedre cam, han er rigtig god teknisk. Altså det er nok godt, at han er god cam, fordi vi ikke som sådan brug for en højre wing. Men vi har egentlig heller ikke brug for en, hvad hedder det? En cam, fordi vi har både Kurlu og vi har Lindstrøm i hvert fald. Hvor Lindstrøm, han er rimelig ung og kommer til at kunne gro en del. Men Johan, jeg tilføjer ham til vores transferliste og scouter ham, hvis vi har nok scouts. Så vi kan godt lige tjekke ham ud. men i hvert fald fint, du kommer med forslaget. Så hvis det er ikke, at I har nogen spiller, I gerne så, vi måske kigget på, så skriv dem. Og så tjekker vi dem ud, selvfølgelig. Fordi det er fedt, jeg lærer nogle nye spillere at kende, og I lærer måske også nogle nye spillere at kende, så det er rimelig fedt. Altså, det er det, der er fedt, det er fedt ved det her. Neymar eller De Bruyne, altså... Neymar, han er den eneste sådan spiller, der virkelig har et show til sig nu. De Bruyne, han er en god spiller, ja. Men det Neymar, han sådan kan med driblinger og sådan noget, ikke også? Det er jo sygt. Så, altså han er en showman, Neymar, og dem har vi ikke mange tilbage af i fodbold længere. Så, altså... Lille, what? 20 kroner. Damn. I skal altså tak for de der donationer der. Men Lille, tak for donationen, 20 kroner. Altså den største donation der har været. Så tak, du top donator bro. Du fandt ud af det, hvordan man donerer. Mange, mange tak skal du have. God video, eller god livestream, elskende video. Tak Lille, det skal du have stort tak for. Det er sådan noget der er motiverende til at gøre det. Også bare det, I er med her i stream og sidder og kigger med og ser videoer og sådan noget. Det er det, der motiverer en til at fortsætte med det, så du skal selvfølgelig have rigtig mange tak. Han er Citrus Vette og fra Island. Jeg tænker, det er ham, vi har her. Jeg spiller i en svensk liga. Allsvenskan. Mohamed Darami. Jeg tror ikke, vi kan købe Darami, men jeg ved ikke engang, er vi ved at scoute ham faktisk. Mohamed Darami. Vi er faktisk ikke ved at scoute ham. Okay. Vi kan lige så prøve. FCK vs. Brøndby. Der er nok mange, der bliver sure med. Jeg kommer nok til at sige Brøndby der. Altså også det Brøndby, de... Den her kanal her, den eksisterer egentlig ikke på grund af Brøndby. Altså,
okay, det var så løgn, fordi FCK, de skal også have stor tak faktisk, fordi jeg havde den karrieremål med FCK sidste FIFA, som også, der var mange nye, der kom af. Så FCK skal selvfølgelig også have stor tak, men det er nok mest Brøndby, fordi det var dem, jeg sådan startede ud med at lave min første to karrieremål med. Så det var der, det var det, der egentlig startede det hele op. Hvor FCK, de lige, så tænkte jeg sådan, vi kan lige tage rivalerne, så har vi fået folk fra begge sider, ikke også? Så på en måde, der kan man sige, det egentlig var taktisk tænkt, men okay. Kabongo har vi gerne spillet her imod Barnsley. Barnsley ligger på en 22. plads. Vi skal selvfølgelig ikke undervurdere Barnsley helt vildt, fordi jeg ved i hvert fald, at spiller som Woodrow, han kan altså godt score mål. Så vi skal lige passe lidt på. Så planen der er, at vi gør sådan her, vi gør sådan der, og vi giver urkampen her. Lukas Andersen, jeg tror dog ikke, vi har råd til Lukas Andersen. Han bliver nok lige lidt for dyr. Okay, så rustet. Okay, vi har lige spillet. Nå ja, det var her, vi skulle have Kabongo ind. Så ikke de videoer, vi skulle have den klub. Ej, det er fair nok. Jeg synes faktisk, det var en god nok karrieremode. Vi vandt selvfølgelig ligaen, så... spoiler alert. Vi vandt selvfølgelig ligaen, men jeg synes faktisk, det var en ok karrieremode. Skal vi give Slimane en kamp her i stedet for Wien? Selvfølgelig Wien, han har gjort det rigtig godt her på det seneste, men ja, sådan er det jo. PSG for life, altså PSG, de er jo heller ikke et dårligt hold. Det er bare lidt halvt på grund af dem, United ikke gik videre i Champions League. Hovedsageligt fordi de kunne vinde over Basaksehir. Hvis de bare havde vundet over Basaksehir, den ene kamp der, som de tabte. De var det eneste hold, der tabte til Basaksehir, altså. Hvis de bare havde vundet den, så var de gået videre, men... Ja, yeah, ja, United, de kan lige gøre det svært for dem selv, så det er jo fair nok. Vi har også Bjørk Kvistgården. Skal vi give Kvistgården en kamp? Det ved jeg ikke. Bjørk kunne måske godt prøve at få en kamp her. Altså, hvis han skulle have en kamp, så skulle det være den her. Så vi prøver at give Bjørk kampen. Jeg tænker, vi prøver at stille med det her hold her. Mathias Hebo. Han er en god spiller. Hvad er det her for en opstilling? Er det simulationsopstilling, var det ikke? Eller var det en anden opstilling, jeg ville prøve eller noget? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det var nogen, der foreslog. Okay, men vi prøver at spille her på ultimativ nu. Ultimativ med, hvad hedder det? Modstandertype til competitive mode. Selvom det bliver lidt svært måske. Det burde det meget gerne. Ham her er virkelig god centerback, og han er hurtig. Guardiol. Guardiol, ja, ham kender jeg godt. Han har også rimelig godt potentiale i FIFA 20, tror jeg. Ham kan vi også godt tjekke ud. Og så Mathias Hebo. Og muligvis Lukas Andersen. Jeg tror dog, Lukas Andersen bliver lidt for dyr. Men tænk på næste sæson, der kommer vi til at have masser af penge. I hvert fald hvis vi rykker op i Premier League, men det tror jeg dog ikke kommer til at ske. Hedlund scorer 3 mål i seneste kamp. Hattrick helt. Starter dog igen. men jo, altså. Også bare af, at vi bliver i Championship. Det tror jeg gør, at vi kommer til at have rigtig mange penge. Fordi at der er mange penge i engelsk fodbold jo, så... Jeg tror, vi kommer til at have et rimelig godt budget næste sæson, uanset hvad. Også bare, hvis vi rykker ned, så kommer vi også til at have et godt budget. Kabongo der. Man kan også sige, på et vent. Jeg læser lige den der, når bolden er ude. Også fordi, nu kommer vi til at skulle koncentrere os endnu mere, fordi at vi har taget den op på, hvad hedder det? Ultimativ. Og Hugo der! Send også venner imod en Hugo. Jeg skal nok også acceptere din her, når jeg lige er færdig med streamen. Og de er en mand dernede, åbenbart, okay. Man kan også sige, at United gjorde det nemmere for sig selv, at de er i Europa League. Ja, det er rent nok. Problemet er bare, at de skal ikke være i Europa League. Men jo, der er større chance for, at de vinder det der. Men jeg tror ikke engang, de kan vinde i Europa League. Altså, der er holdet som Tottenham, der er med. Altså, der er også nogle gode hold i Europa League. Der er ikke nogen dansk hold, tror jeg. Nej, fordi FCK, de nåede ikke med. Og Midtjylland, de kom på en fjerde plads i deres gruppe. Ja, tak. Der er så kamp. Om den der, angriberplads der. Vi har Hedlund, og vi har Ure, der begge to scorer masse mål, så nok lige nu er de to, der kæmper mest. Men Pavlovic, han har altså også vist, han kan så godt score mål også. Så den er så spændende, den her. Hvis I vil spille FIFA, så er det mig. Tæt for Mads, tæt for jeg har ham. Sanka. Jeg tror, Sanka, han kunne godt blive lidt dyr, men han kunne også være et bud. Vi skal nok på et tidspunkt købe en ny centralbak, fordi at... Jeg tænker, Maxø, ham beholder vi. Kabongo, han har også potentiale, men han er bare ikke så højt rated endnu. Så er det selvfølgelig godt, at vi begynder at bruge ham lidt her, men han kan godt gro en smule, Kabongo, hvis jeg ikke tager helt fejl. Hvad er det her? Vi skal lige Ure. Kan med venstre foden. Ure scorer 2 mål. Hvorfor scorer vi så mange mål? Hvad skal være i Kermot? Sonny, som jeg altid siger. Hvad er jeres favorithold? Men ellers så er vi jo til Glory eller sådan noget.
Du kan også prøve at lave en af de der challenges, der man ser folk lave på YouTube og sådan noget. Du kan lave, hvor du sælger alle spillerne på holdet eller sådan noget. Eller du kun må købe, eller du kun må bruge spillere fra de talentakademi eller sådan noget. Men jo, jeg vil i hvert fald sige nok første prioritet, det vil nok være dit favorithold. Der er faktisk mange, der stiller de spørgsmål der, ikke også? Jeg tror, jeg skal prøve at sådan lave en liste over ting, man kan lave sådan en kamera med. Jeg har selvfølgelig lavet... jeg lavede da en video her for FIFA 21 med hold, man skal prøve at være i FIFA 21, hvis jeg ikke tager helt fejl. Tjek den ud, gutter, hvis I ikke lige ved, hvilket hold I skal være, så tjek da lige den video ud. Hvad sagde den? Ja, den har helt glemt alt om. Der er i hvert fald nogle idéer til hold, I kan være, og også nogle gange, hvorfor I måske skulle være de hold, så... Prøv at tjekke den ud. Her fra en drop. Skal han også have et mål? Okay, vi fuldstændig smadrer dem her. Per Schurz? Han har jeg ikke hørt om. Det kunne være interessant nok. Er det ham fra Ajax? Ham der Schurz fra Ajax? Eller er det en anden en? Det er højst sikkert en anden en. Alexander Barr? Han kunne være et bud. Han kan spille højre bak og højre kant right. Ikke de positioner, vi allermest har brug for, men... Han vil i hvert fald også være et rigtig godt bud også. Godt dansk talent og god dansk spiller, så han kunne i hvert fald være et bud. Okay, Barnsley får virkelig tæsk lige nu, og vi har det på det sværeste. Prøv at tænke på, hvis vi havde den på legendarisk bare, så havde vi før sådan 10-0 allerede. Men vi spiller altså på ultimativ med modstand type på jer, gutter. Bare lige så I ikke tror, at jeg snyder, og I så det selv, så... Vi er bare lige lidt bedre end, hvad hedder det, Barnsley. Ah, okay, ham fra Ajax. Ah, okay, så er jeg godt med på, hvem der. Han er så også god. Jeg troede faktisk lige, den kom igennem på en eller anden måde. Køb en af de rykker. Få en legende hjem til Vestegnen. Rykker. Ham kan jeg godt huske. Jeg kan godt huske rykker. Han er her ikke længere, eller hvem har købt ham? Hvor spiller han nu? Eller er det en prank for at se, om jeg kender Brøndby-spillerne? For jeg kan godt huske rykker fra vores... Brøndby har jeg mødt fra de tidligere FIFA og sådan noget. Der var plads derinde. Fabio Silva angriber. Vi kan ikke købe ham den her sæson her, fordi han er jo lige transferet til, hvad hedder det, Wolves. Men vi kan godt kigge på ham i hvert fald. Woodrow, det var ham jeg sagde vi skulle passe på. Han er altså en god angriber, Woodrow. Han ved altså godt, hvordan man scorer mål. Det gør han. Men jo... Der er selvfølgelig mulighed, hvis vi begynder at slappe alt for meget af lige nu, så er der selvfølgelig mulighed for Barnsley, de kan komme tilbage i den her kamp her. Og det kunne sagtens ske, hvis jeg kender det her spil ret, så sker det rimelig tit, at modstanderen lige pludselig bliver sådan sindssygt gode. Hvad skal der ske, for vi fik den der igennem? Der var frispark, fair nok, der var frispark. Men det plejer bare altid at være i anden halvleg først, at de begynder sådan at spille rigtig godt, hvis man er foran. Men det, jeg føler faktisk, det er altid, når man kommer foran 3-0, så begynder de at spille virkelig godt, og Swabe der bliver nødt til at lave en fremragende redning. Sådan, Swabe. Rykker spiller i Wiesbaden i Tyskland. At det er den anden bedste tyske række. Okay, den her, den ender 3-3. De ender med at score endnu en. Og det var irriterende, når man ikke kan se på hjørne jo. Fordi at man kan bare ikke gøre noget, når man ikke kan se på hjørne. Så Isaksen henter bare alle de gode danske talent. Alle de unge danske spillere hjemme nu. Eller ikke hjem, fordi han har aldrig spillet for Brøndby. Men altså, han kunne altså også være et bud. Så Isaksen. Jeg ved bare ikke, han er da ikke så høj rated i FIFA, er han? De ender med at score til 3-3. Og det ved man bare allerede nu. Altså ingen af vores holdvinger er begyndt at fungere særlig godt lige nu. Så... jeg ved bare, at de kommer tilbage i den her kamp her. Jeg føler, at det, når man tager den op på ultimativer, så ender det altid med, at de begynder at spille rigtig god fodbold. Okay, den får de så heldigvis ikke lige noget på. Jeg kan ikke se fra mit webcam. Okay, vi får den der igennem til Ure. Det kan vi. Ure, han er ikke offside der, Ure. Ja, tak. Gå så, Isaksen. Altså, som det går lige nu, så tænker jeg ikke, at det er en angriber, vi skal købe. Selvfølgelig, det er et bud. Men som det går lige nu, så er der jo næsten ikke nogen grund til, at vi køber en angriber. Vi har to angriber, der ikke kan lade være med at score, jo.
De scorer decideret, når de vil. Altså, det er dejligt nok, vi har sådan noget konkurrence. Altså, vores angriber, de konkurrerer sådan rigtig. Du har lige fået os op. Sonny. Mange tak, bro. Det skal du have stor tak til. Jeg sætter stor pris på alle de subs. Til alle dem, der abonnerer på kanalen. I det hele taget bare dem, der ser med, selvfølgelig. Men I får da lige et ekstra plus i min bog, hvis I også subscriber. Okay, lad os lige prøve så her. Skal de lige have en inden halvleg her? Det kunne da være dejligt, hvis de ikke gjorde. Og vi får heldigvis også forsvaret den. Og jeg tænker, dommeren han måske fløjter til halvleg. Det gør han også super. Vi går til halvleg 4-2 her mod Barnsley. Vi førte 3-0 på et tidspunkt, men de begyndte lige at spille god fodbold der. De fik lige to hurtige mål efter hinanden. Fik heldigvis dræbt deres momentum. Jeg tænker ikke lige, der kommer til at være nogle udskiftninger endnu. Men det kan da selvfølgelig godt være, at vi bliver nødt til at gøre det. Højlund. Hvilken position spiller Højlund for? Som sådan siger det mig ikke lige noget, det navn der. Men det kan godt være, at jeg skulle vide, hvem det var. Det kan godt være, når jeg lige ser ham, at jeg så godt er klar over, hvem det er. Ramte vi den der? Det gjorde vi så åbenbart. Den der får de sendt over vores forsvar. Dog får de ikke udnyttet det særlig godt. Og vi kan nu komme fremad. Hvem er det, vi har hele herude? Det er Hedlund, der var der. Men det var ham her, jeg vel tænkte at skøre bolden. Pure får lyst til at komme lidt mere op i den offensive der, Pure. Nu skal du ikke blive alt for selvsikker i, at du bare skal med op og få assist og sådan noget. Men det er fint, at han også lige få noget spilletid, faktisk. Hvis vi så også kan få en sejr, mens vi bruger ham, så kunne det også være dejligt. Nå jo. Hvad sagde den Barnsley? De har sgu da en dansker i forsvaret. Det er Jules Andersen, han hedder, tror jeg. Interessant. Så får han lige lov til at spille mod en dansk klub her. Det er da også rimelig fedt. Det kan være det derfor, at de er så dårlige i deres defensive. Lindstrøm. Ja tak. Vi scorer stadig 5 mål. Okay, Barnsley, de... Vi får med 3 mål igen. Og det skal lige siges, det er altså på ultimativ med competitive mode på det her, gutter. Det er altså det sværeste, det kan være. Vi er åbenbart bare rigtig gode til FIFA. Vi er bare gode til at spille fodbold. Ej, det er dejligt nok, at vi kan få lidt sejre i dag i hvert fald. Når man tænker på de to tidligere livestreams, der har vi ikke fået de allerbedste resultater. Så det er fint nok, at vi faktisk kan få nogle resultater i dag. Men selvfølgelig så er den her kamp ikke færdig. I hvert fald når vi laver sådan nogle takninger der med Kabongo, så kan det godt være lidt besværligt i hvert fald. Nu skal vi lige passe på her. Bjørn. Lækker takling. Jesper. Jeg skal nok acceptere den, bro. Når jeg er færdig med streamen her. Nu skal jeg lige ind. Jeg læser jeres beskeder her lige på, så vi kan score på den. Er I klar? Vi prøver at loppe den. Haha. Det er en CV. Sjov nok, Jesper. Jeg er ikke sikker på, hvordan man staver hans navn, men han er den eneste kenianske spiller, de har. Så der er en fra Kenya, der simpelthen spiller i Sverige. Interessant, det var lige to vidt forskellige verdensdele alligevel. Mads Juhl spillede i Brøndby, by the way. Mads Juhl? Det er ikke... Nej, Mads Juhl. Er det en, der spiller for Barnsley, eller hvad? Jeg har stoppet Lil, mange tak, og du skal selvfølgelig også tak for donationen. Men også tak, fordi du selvfølgelig har abonneret. Jeg sætter stor pris på det, som sagt. Det gør jeg. Jeg sætter stor pris på jer alle. Bare det er jer her. Det er dejligt, at alt det ekstra, der kommer, det er dejligt. Men det er selvfølgelig ikke noget, I er nødt til at gøre, men jeg siger i hvert fald tak, når I så endelig gør det. Hvis der står 7-2 nu. Okay. Køb ham fra Elsborg, han er based, altså ham fra Kenya. Vi skal jo nok bruge en centralbak, så på et tidspunkt, så han kunne i hvert fald være et bud. Er du venner med Mojovo? Velkommen til, Frederik, forresten. Jeg kender ham ikke. Det er ikke sådan, vi kender ikke hinanden personligt. Jeg hader ham ikke, så jo, jeg tænker da, vi er venner. Men det er ikke sådan, at vi er venner i virkeligheden og sådan noget, fordi vi har aldrig mødt hinanden og det. Men vi har det skrevet til hinanden og sådan noget, og... Vi kommenterer da hinandens videoer. Jeg prøver i hvert fald at kommentere hans video. Han er lige lidt bedre til at kommentere mine videoer, end jeg er til at kommentere hans dog. Men jo,
så man kan også sige, at vi er venner, I guess. Som sådan. Nej, det var så lidt, Frederik. Nu. Vi står ikke godt i forsvar lige nu. Men det er lige meget, når vi bare får bolden fra dem alligevel. Odoi der har lavet et løb, men det er ikke ham, der får den. Men han får den her i stedet for. Og han er så hurtigere end Williams her. Kan vi få den der ind over? Ved du hvad? Okay, Højlund er 16 eller 18. Ah, det er Jordan. Så det er også en ung spiller. Så spørgsmålet bare, om han er højrated. Det er jo lige det. Skal vi prøve at give Tørnes en kamp her? Og Frederik, mange tak. Det skulle du have tak for, at... Lad os se mig. Men altså, Jo. Jeg har heller ikke noget imod folk, der ser mod Jovo, men jeg sætter da pris på dem, der gider at se med her også. Okay, vi kommer nok til at fortryde, at vi putter Tørnes ind. Men man kan sige, så får han også lidt kampskarphed, og så kan han også gro lidt, fordi han er da en ung målmand. Så han er jo ikke helt ringe, så det er fint nok, at han får lidt kamperfaring også. Hvad er den nye jule? Hvad er det, den hedder, den i år? Er det juleønsket, der er den nye i år? Eller det, jeg har ikke styr på julekalenderen. Er den god, den nye i år? Der kommer jo altid en ny en. Er der nogen af jer, der ser den? Fordi jeg vil gerne, jeg er interesseret i, om det er en af de gode. Er det en af dem, der hitter i år? Den der, den redder Tørnes desværre ikke. Et skud, der har det været på Tørnes. 100% af skuddene, der har været på Tørnes, er gået ind. Ham der, han er det forsvarsspiller, ham der. Købe Boe. Okay. Skal jeg nok. Ej, vi kan lige tjekke ham ud i hvert fald. Det er han ikke. Hvem? Eller er det mig, der lige har misset den? Tørnes, er han ikke en ung målmand? Nå, Tørnes, han er 34. Nå, okay. Så er der jo egentlig ikke nogen grund til, at vi putter ham ind. Så fortryder jeg det lidt, men... At vi ikke kan se, at det ene mål der, det gør ikke så meget, for at være helt ærlig. Nej, juleønsker er ny. Nå, det er juleønsker, der er ny. Okay. Nå, er ikke ny. Jeg kan ikke læse umiddelbart. Hvad hedder den nye så? For, altså, jeg føler ikke selv med julekalenderne, men... Jeg gad godt. Men det er bare ikke... Det siger mig ikke lige noget. De gælder Henderson. Altså, de gælder, han skal da have stor tak til... Altså, han skal da have tak... For det han har gjort for United. Altså hvis det ikke var for ham, ikke, og så spillede de i Championship lige nu. De ville i hvert fald ikke have været i Champions League. Og man kunne ikke, og man i hvert fald ikke kunne snakke om mulighed for trofæer og sådan noget. Hvis det ikke var for De Gea. Men på det seneste, i hvert fald sidste sæson, han er svingende. Dommer, du godt lige givet os den chance der. Han er svingende, så jeg vil nok sige De Gea. Men det hinder sådan, han er så. Han ligger til at overtage De Gea. Det gør han altså. Fordi det giver han ikke helt så flyvende længere. Den nye hedder Julefeber. Julefeber, sikkert navn. Sikkert navn til en julekalender. Smutter, vi snakker sammen en dag. Det gør vi, Mads. Tak fordi du gad at kigge forbi. Det skal du have stort tak for. Og også tak for donationen. Det er så spændende med de her angriber her, hvem vi skal bruge. Holden er ikke høj rated. Nå, okay. Er han sådan under 50 rated? Thanks mate. No problem mate. Jeg tager lige hul i mit computer ladestik ud der. Bare for at jeg ikke brænder batteriet. Det skal altså ikke blive ødelagt. Der har været meget snak om, hvordan du har brugt mig. Jeg vil bare lige... Du skal nok blive brugt, bare rolig bro. Brugte vi ham ikke på venstrekanten i den her kamp her? Det tror jeg altså, vi gjorde. Jo, vi brugte ham i den her kamp her. Nå, vi skulle lige tilføje nogle spillere til transferlisten. Har vi ikke en mega lang transferliste egentlig? Eller har jeg rodet lidt op i den? Det har jeg ikke på nogen måde. Okay, vi har Ba, han er der endnu. Vi spiller som Kusk her. Han er simpelthen transferet til Cluj. Okay, interessant nok. Ej, vi har så godt nok mange spillere her, gutter. Spændende nok. Så vi skulle have Bebue, og vi skulle have Højlund og sådan nogen. Okay, så vi har Højlund. Rasmus Højlund, 17 år. Vi kan prøve at tilføje ham. Han er nok ikke så høj rated. 17 år, så er han heller ikke høj rated. Men alligevel 17 år at være i FIFA, det er altså rimelig drengrøv. Det er altså rimelig sejt. Det er ikke alle, der kan sige det. Og vi har Ichlas Bebue, ham her.
fra Hoffenheim. Han er i hvert fald hurtigt lignende det. Vi kan tilføje ham i hvert fald. Så lige ham fra Elfsborg på listen. Henderson havde en mester sæson i chef. Præcis. Altså han viser, at han er så god til at stå på mål. Og du kan ikke huske, hvordan man står til hans navn, det er rigtigt. Og Lukas Andersen. Vi tager lige Lukas Andersen bagefter. Når vi lige har fundet ham her, gutten her, så skal jeg nok tilføje Lukas Andersen. Var det der, den var? Det var Elite-serien. Hvor har vi alles? Jeg er sikkert gået forbi den. Det var jeg ikke. Oh, Elfsborg. Okay, en fra Kenya. Det må være ham her. Han kan også løbe, står der, så det er altså rimelig fedt. Hvis man også lige kunne få en hurtig forsvarsspiller. Fordi det mangler vi lidt. Ikke fordi de har gjort det dårligt, vores forsvarsspillere. Men i hvert fald, når vi kom, hvis vi kommer op i Premier League på et tidspunkt, så er det i hvert fald rimelig vigtigt, at vi også har nogle forsvarsspillere, der kan finde ud af at løbe. Lukas Andersen, fremtidig store spiller. Spændende. Var det ikke de spillere lige for nu? Det tror jeg, det var. Og så har vi en kamp. Morten Hjulmand selvfølgelig. Han skal nok også lige tilføje. Så har vi en kamp mod Sheffield Wednesday der. Man kan se, de ligger championship. Der er lige lidt flere. Morten Hjulmand, det er ham. Hvem er Morten Hjulmand? Center midt her fra... Nå, ham har vi. Ham har vi på listen. Der er, det kan være, du har eller foreslået ham før, Johan. Måske. Ingen idé. Men det, jeg ville sige, det var... Man kan også se, at der er lidt flere hold med i championship. Fordi mange af kampene, de ligger altså lige lidt tættere. Så vi har lige tre kampe der efter hinanden, der kom rimelig hurtigt. Så kommer vi så til at have lidt pause. Oh, december. Bare i Premier League er den hård, men her er den altså også hård. Den er hård. Wow. Vi er så op ved de gode pladser nu i, hvad hedder det, championshipen her. I championship. Det er så godt at se det der. Det er så rimelig godt at se. Vi er faktisk kun 4 point efter førstepladsen i Preston. Som nok ikke kommer til at ligge på første hele tiden. Så det gør, at vi ryger op der. Okay, jeg tjekker lige her, at den også havde, hvad hedder det, ja, det hedder spilindstillinger, at den også havde competitive mode på. Det havde den altså også. Så har du Xavi Simons? Vi har ham på listen, Frederik. Det kan jeg huske, da vi lige gik igennem før. Der, jeg kan huske, at Xavi Simons han er der på. okay. Jeg tænker, vi giver Børkjet en start her. Lindstrøm, han kan starte ind, og så kan vi putte Kurlu ind ved halvleg. Ja, vi gør sådan der, tænker jeg. Yes. Det er sådan, at vi prøver at starte, og så kan vi altid putte Ure og sådan nogle ind også på et tidspunkt. Og Lindstrøm også. Alexander Scholz, efter kampen, Ville, der skal vi nok tilføje ham til listen også. Det er ham, der er forsvarsspiller, ikke også, for Midtjylland. Hvis han er transferet. Eller hedder han Schulz eller sådan noget. Ej, han hedder Scholz, det er jeg rimelig sikker på. Malene, velkommen til. Velkommen til streamen. Okay. Jeg kan ikke tage det seriøst, at Neil han ikke har nogen krop. Altså, det er jo ikke et gyserspil det her. Hvorfor har han ikke nogen krop? Så køber man Xavi Simons. Vi kan ikke købe ham lige nu, vi er ikke i transfervinduet. Så det er sådan, det vil ikke være så fungerer alligevel. Men han er på listen i hvert fald, Frederik, bare rolig. Okay, skal vi vinde 4 kampe i streg? Det vil være rimelig stilet. Jeg skal lige gøre sådan der. Jeg er FCK-fan. Altså Rasmus, så er du nok ikke den største fan af det her livestream, men jeg håber da selvfølgelig, at du vil blive her alligevel. Køb ikke Svirchenko. Skal vi bare købe alle Midtjylland-forsvarsspillerne? Hedlund der giver til Neil. Her er Neil, ud til Holst. Hedlund, kan Hedlund lave et hovedstød? Det fandt vi i hvert fald ikke ud af i dag. Vi lagde den lige ind i hænderne på Wildsmith. Nå, ja. Men bare roligt. Altså, han er der, som man kan sige, Frederik. Han er der i hvert fald i tankegangen. Han er i hvert fald på listen, så vi ser ham i hvert fald, når det er. Jeg ved ikke, om Sheffield har de nogle sådan farlige spillere. Patterson her. Nej, det er den Patterson, jeg tænker på. Det tror jeg ikke, det er. Reach virker som en spiller, der godt kan den. Og nu er vi i en situation, der godt kunne være lidt farlig. Hunt her. Holst. Han har faktisk gjort det godt, siden vi har købt ham. Det har han altså. Selvom jeg fuldstændig havde glemt, vi har købt ham, så i hvert fald i dag, da han altså gjort det rigtig godt. Her Neil. Skal han have sit første mål for klubben? Vi kunne bare switche den til Hedlund så i stedet. Så hugger man Xavi Chango i Brøndby trøje. Nej tak. Altså det er nok noget. Mest skoende hold. Let's go. 36 mål. 10 mål mere end 2. og 3. pladsen.
Altså det er nok noget I lige skal tage Brøndby fans og sådan noget om Erik Svirtjenko han skal have en Brøndby trøje på. Jeg kan stadig lide din video. Åh, okay. Tak Rasmus. Det er jeg glad nok for at høre, selvom du ikke helt er Brøndby fan. Faktisk decideret det modsatte af en Brøndby fan. Så er jeg glad nok for at du vil være med alligevel. Okay. Nå, den holder inde. Den holder de ind. Okay, dårlig forspil for mig der. Køb Kules fra FC Midtjylland. Det lød ikke til, at der var så mange, der ville have Midtjylland-spillere, men det kan godt være, det kun var Svirtjenko. Og det var den Patterson, jeg tænkte på. Okay. Køb Adiyami. Det er ham, der er en mega god sølvspiller i Ultimate, er det ikke? Det tror jeg. Ramos. Synes jeg, Ramos. Det kunne vi faktisk godt, fordi udløber hans kontrakt ikke ved januar, så kan vi få ham på en pre-contract. Så har vi ham næste sæson. Det kunne faktisk være sjovt nok. Bare sådan. En mega god forsvarsspiller. Josh Okorda, den kunne også være interessant nok. Men jeg kan ikke huske, har vi transfer på streng, eller har vi en på afslappet? Fordi hvis vi har en på streng, så ved jeg ikke, om den sådan registreret vi en dansk klub, eller om den registreret vi rykket til championship. Fordi teknisk set, så burde sådan nogle som FCK jo ikke se os som rivaler, burde de. Fordi vi som sådan egentlig ikke rivaler med dem længere jo. Fordi vi ikke er i liga med dem. Hvorfor skifter jeg spiller der? Patterson scorer til 2-0. Okay, vi skal virkelig lige. Jeg skal lige tage mig sammen her, fordi vi kan ikke tabe 2-0 til Sheffield Wednesday. Det går ikke. Uploader du tredjevind i morgen? Det gør jeg. Videoen den er klar. Det er med Ajax. Så jeg håber I glæder jer over at I er klar klokken 9. Eller på et tidspunkt i hvert fald løbet af søndagen. Fordi så er den altså klar til jer. Så er den klar til at kunne blive set af jer. Jo. Hvis Patterson havde scoret hat-trick mod os, så er det godt nok også en joke. Vi skulle have sweatet den, da vi havde med Neil, hvor vi muligvis skulle have afleveret den til Hedlund. Men jeg valgte, at Neil han skulle prøve at se, om han kunne få sit første mål. Det kunne Neil ikke, men altså, hvad forventer jeg også for en spiller, der ikke har nogen krop? Justin Kluivert? Jeg tror ikke, vi har råd til Justin Kluivert. Men jeg kan tilføje ham, hvis der. Okay, vores forsvarsspil sejler virkelig i den her kamp her. Okay, den får vi så heldigvis. Yes. Så den er klar, var rolig. Jeg er glad for at høre, at I spørger efter den. Børkjet her løber bare lidt med bolden her. Bliver dog lige hældet op på der. Og hvem er det, der kommer her? Det er Wien. Wien, han må gerne være med og ruge op i en offensiv. Nu har vi bare ikke nogen midtbane. Like videoen i morgen. Det håber jeg, I gør, gutter. Det vil jeg sætte stor pris på, hvis I gjorde. Hvem er det, vi kan sende der? Det er Wien. Og vi har Hedlund. Vi havde Hedlund indover. Desværre så fik Hedlund den ikke indover. Okay, I kan ikke lige se Rasmus' kommentar, gutter. Men Rasmus, han skriver, at han spiller en FCK-karriere. Og ved du hvad? Hvis Rasmus han kan lide at spille FCK-karriere. Nej, hvorfor misser du den her Kurlu? Satans. FCK-karriere. Jeg ved ikke, den blokerer åbenbart hver gang folk skriver FCK. Er det fordi vi skriver så meget Brøndby, så blokerer den simpelthen bare FCK? Fordi hver gang der er nogen, der skriver der med FCK, så blokerer YouTube automatisk beskeden. Og det er her irriterende. Jeg ved ikke hvorfor at den gør det, men det gør den åbenbart. Blokeret her. Kom så, kom nu. Ja tak. Vi fik en inden halvleg, hvilket er meget vigtigt, fordi nu kan vi lige få her. Nu fik vi en halvleg. Han drikker te. Det der, det her racistisk år, når man tænker på, at vi spiller i en engelsk liga, men fair nok. Men nu skal vi bare lige have en eller to anden halvleg uden at indkassere ham. Så kan vi få en føring her. Ajax er en af mine yndlingshold. Altså Ajax, det er også et... Hvem hader Ajax? Hvem kan ikke lide Ajax? Altså... Jeg kan også godt lide Ajax. Jeg er fan af Ajax. Også bare, altså, det er bare unge spillere. Selvfølgelig, de har også nogle lidt ældre spillere. Men det er folk, der har spillet i Ajax i lang tid. Eller har spillet for Ajax før. Så altså, Ajax, det er et dejligt hold. Hedlund. Kan vi få tæt på mål, men det kan vi ikke. Yeah. What? På 4 minutter har vi scoret 2 mål. Sygt. Rasmus Thelander. Thelander, han er forsvar, han ikke? Tror jeg. Jeg tænker ham ud, Hugo. Jeg liker alt, hvad du laver. Johan. Mange tak.
selvfølgelig ikke noget, I behøver at gøre, gutter. Okay, United mod City endte 0-0. Jeg tænkte nok, jeg skulle have smidt på, at den endte 0-0. Men bare lige til jer, der var interesseret, så endte United mod City 0-0. Det betyder clean sheet. Det er godt. Jeg har Alex Telles på mit fantasyhold, hvis I kender det. Premier League Fantasy League. Der har jeg Telles, hvilket betyder clean sheet. Let's go. Køb Patrick Rosen fra AGF. Vi tjekker ham ud. Vi tjekker ham ud. Jeg tror faktisk, vi måske har ham på vores transferliste, hvis der er. Må jeg invitere dig til hvad, Frederik? Til FIFA, eller... Der skulle lige... Jeg er ikke lige helt med der. Det må du undskylde. PSV Eindhoven fans havde Ajax. Ja, de fleste... Der er også nok AC Alkmaar og sådan nogle folk, der følger med i... eller folk, der er med i hollandsk fodbold, de havde nok Ajax. Men folk udenfra. Folk udenfra, så. Men du har nok... Du har en god pointe der, Jever. Det har du faktisk. PSV Eindhoven fans skal selvfølgelig ikke lide Ajax. Okay, jeg troede heller ikke, den er den, vi kunne gå ind, så man er jo lidt. Køb Jesse Lingard. Han er et godt ung talent, Lingard, det er han altså. Så det kunne være spændende. Han passer lige ind i karrieremod med sådan unge spiller og sådan noget, så vi kunne godt tjekke ham ud. Vi kunne desværre ikke lige få en aflevering igennem der. Feyenoord, ja. Ajax, eller PSV Eindhoven, Feyenoord, alle dem der, de er. Alle de store hold, vel? Men jo, jeg tror faktisk, det er Feyenoord. Er det ikke dem, de største rivaler med sådan? Teleparty, ikke lige nu, Frederik, det må du undskylde. Men på et tidspunkt, der skal vi nok kunne snakke i party. Ved os, Mads, der var her før, han ville også gerne, så... På et tidspunkt også... Nu kan jeg høre, der var mange, der også... Eller der var nogen, der var fan af, der kom en Discord måske. Vi kan altid snakke sammen over Discord, når jeg får lavet den. Der kommer et link i en af videoerne, og så kan det godt være, jeg siger det i en af videoerne og sådan noget, så... I ved det, når at, jeg har lavet en Discord. Og vi vil være indkasseret igen på hjørnet der. Kan vi ikke finde ud af at få svar på hjørnet eller sådan noget? Køb Diaby. Ham der kanten der fra Leverkusen, eller hvad? Som har sådan rimelig godt potentiale, ved jeg i hvert fald. Jeg ved ikke helt, om vi har råd til ham, fordi han ikke også sådan rimelig højt rated, tror jeg lidt, han er. Men som altid, så er det en spiller, vi godt kan tjekke ud. Fordi vi får nogle penge på et tidspunkt. Lidt flere penge, end hvad vi har i hvert fald. Det vil altså være lidt ærgerligt, at hvis at, de løber op og scorer nu her i Sheffield. I hvert fald når man tænker på, at vi har lavet et comeback. For går du den der? Det gjorde han. Vi får også et frispark der. Jeg var lidt i tvivl om, der var frispark der. Men det var der så åbenbart heldigvis. Her er Hedlund. Jeg synes, Kolo, han har været sådan lidt den her kamp her. Han har ikke været helt sådan up to date. Han har haft bedre kampe i hvert fald. Ved du hvad, vi prøver at spille den der kort ind over. Hvor bor du? Victor, velkommen til. Jeg kan sige Esbjerg. Ja, Esbjerg. Lad os sige Esbjerg. I morgen? Muligvis, Frederik. Jeg kan dog ikke love noget. Det kan jeg ikke. Den anden er god. Vahid Fagir kan blive 85 rated. Han er altså også et godt talent, Fagir. Jeg er også rimelig sikker på, at vi har ham på vores transferliste, Fagir faktisk. Bergjet her. Skal han score 2 mål det her opgør her? Rammer Stolten. Returen. Vin, han har altså ikke en god venstre fod der. Bergjet. Kæmpe chance der, desværre så er han ikke den, der scorer allerflest mål. Han havde selvfølgelig scoret det her opgør her, men desværre kunne han ikke score 2. Hvis det var en angriber derimod, der havde misset den der, så havde jeg nok kigget lidt anderledes på det, men fordi det er Bergjet, så går det nok. Altså han er central defensiv midtbane, en af de lavest rated i truppen. Kan vi lige... Sådan der. Okay, lad os bare gøre sådan der. Det der, det var... Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Bergjet mister den der... Så er det hjemme at få svar igen, gutter. Det var så tæt på. Okay, han gik lige lidt tilbage der. Det var faktisk ikke lige en del af planen. Hedlund der. Kunne det lige undskylde, jeg ikke lige forlæste jeres besked her. Men jeg vil gerne lige prøve at se, om vi kan forvunde den der. Kolo,
Returen? Nej. Åh, to kæmpe chancer, vi lige har haft efter hinanden. Eller ikke lige efter hinanden, men den første, den med Burkett. Og den her, den var så også okay stor. Vi har så haft nogle chancer her. Jeg har bare ikke lige kunne udnytte dem som sådan, desværre. Og det er bare ærgerligt, når man tænker på, at vi lavede comebacket. Så er det altså bare endnu mere ærgerligt. I hvert fald også, hvis de løber op og scorer her. Hudson-Odoi råber den der heldigvis. Så bør Gert have i stedet for Hedlund desværre. Hedlund nåede lige at løbe i offside der. Akolo. Vien. Og der er Hedlund. Nej. Han nåede lige at gå i offside. Nej, Victor. Det gør jeg ikke. Sig det i morgen i din video med Discord, eller hvad? Fordi jeg tror ikke lige, jeg har forlavet den i morgen. Også jeg har optaget videoen, så desværre så kan jeg ikke lige sige det. Så skulle det være i kommentarfeltet. Men det er bare ikke alle, der ser det, tror jeg ikke. Selvom personligt så kan jeg godt lige at gå ned i kommentarfeltet. Lige at se, hvad der sker dernede. Der er tit nogen, der skriver noget sjovt og sådan noget. Altså på andre videoer. Selvfølgelig læser jeg min egen, eller kommentarerne på min egen videoer. hvem er din yndlings, eller hvad er din yndlingsklub? Manchester United, uden tvivl Manchester United. Nu kan vi få en uafgjort her mod Sheffield Wednesday. Og når man tænker på, at vi kom bagud 2-0, så tænker jeg, det er altså okay. Men når man så tænker på de to kæmpe chancer, vi så også har haft. Vi har haft masser af chancer i anden halvleg. Så er det lidt øv, i hvert fald den med Burkett, der var på stolpen. Og Kolo, han havde da også en kæmpe chance, det skulle da rigtigt. Så er det faktisk lidt ærgerligt, når man tænker over det. Men okay. Det er bare noget, vi må acceptere jo, kan man så sige. Vi siger, at vi tæller uafgjort, men jeg så da gerne, at vi havde vundet. Det så jeg da egentlig gerne. Men okay. Spørgsmålet er bare, om vi kan forblive op i playoff, så. Det er bare spørgsmålet. Det kan vi heldigvis godt. Så det der er et plus. Hvordan ser det ud på topscorelisten? Ure ligger altså stadig med 12 vin, og Hedlund han er altså hurtigt kommet op igen. Nå ja, vi træner ikke for spiller for resten, gutter. Det gør vi ikke. Eller jo, de får bare D hver gang, så de får ikke selv meget træning, men sådan er det jo. Middlesbrough ligner det, vi kommer til at skulle møde næste opgør her. Så vi fandt ud af efter Sheffield Wednesday-kampen her, hvis vi ikke tager os sammen, så kan vi hurtigt komme bagud, men hvis vi så også faktisk tager os en smule sammen, så kan vi godt finde ud af at spille fodbold. Kina, jeg gider ikke være landstræner for Kina. Jeg vil godt spille i Kolo, du spillede jo ikke engang særlig godt faktisk. Det er lidt det der problem med Kolo, du spillede jo egentlig ikke godt. kan godt lide Ole Gunnar, altså han er jo ikke en dårlig træner, men jeg så da egentlig hellere, at United fik en træner sammen på Pochettino. Okay, lad os prøve at starte med, hvad hedder han, Ure ind i den her kamp her. Vi starter med Ure inden. Hvem er egentlig hurtigst, der har med Hedlund? Det er Hirtlund egentlig. Okay, interessant. Okay. Middlesbrough er altså ikke et dårligt hold. De har også en femmandsbagkæde, hvilket godt kunne være lidt nederen for os. De har spiller som Deal Fry, som i hvert fald ikke er en dårlig spiller. Akpong, tror jeg han hedder oppe i angrebet. Han er heller ikke dårlig. I hvert fald, hvis jeg ikke tager helt sej, helt fejl. Har du set det julekalender, Johan? Det har jeg faktisk ikke. Altså, jeg kender godt den der. It's hard to be an is man. Men nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg kender den ikke. Eller jo, jeg kender den godt, men jeg har faktisk aldrig set sådan hele julekalenderen. Så du United mod Leipzig? Jeg så faktisk ikke kampen. Men jeg ved, at det gik galt. Jeg har set highlightsene. Nej, det har jeg faktisk ikke engang. Jeg gad ikke at se kampen, faktisk. Jeg glemte at tilføje spillere til transferlisten. Så jeg lige, fordi du lige skrev det der, Frederik. Jeg så ikke kampen. Ja, jeg skal nok lige se highlightsene, for jeg skal lige se, hvor galt det egentlig gik. De skulle ikke engang have haft det straffe, de fik med Bruno, kunne jeg læse mig frem til, så den er sådan lidt. Men altså, vi kender United. De får straffe hver kamp. Den her gang blev de dog snydt for straffe, kan man jo sige, mod City. Ja, det blev de ikke. Den blev bare taget på VAR. Fordi der var bare offside, men sådan er det jo. Men nej, jeg så ikke kampen. Men jeg skal nok lige have set highlightsene, fordi jeg vil gerne lige se, hvor galt det egentlig lige gik. Linda, velkommen tilbage. Vi er her stadigvæk, og jeg er da glad for, at du er vendt tilbage. Vi har fået lidt sejr, vi har også fået en uafgjort, som godt kunne have været en sejr, men den kunne så også sagtens have været et nederlag. En spiller, jeg virkelig vil sige, der har spillet godt her, er selvfølgelig Ure og Hedlund, ikke også, uden tvivl. Men
Holst herude på kanten, han har altså, ikke ude på kanten, på højre bank, der han har altså virkelig gjort det godt. Neil derimod, han har været sådan lidt. Han har fået nogle assist, og han får en mere her. Men altså, I må lige undskylde, at det lagger så meget. Kvaliteten den døde fuldstændig, der er gutter, det må jeg lige undskylde. Der kom den lidt tilbage, det lagger bare rigtig meget. Jeg tror den er klar igen cirka sådan lidt, det ved jeg ikke. Okay, men i hvert fald, vi fik en assist der med Neil. Han har fået nogle assist, offensiv har han ikke været så god. Okay, kvaliteten den er virkelig dårlig lige nu. Det er da egentlig lidt irriterende, at det skal være så dårligt. For særligt, det lagger også virkelig meget. Hvorfor skal det lagge så meget? Er den god igen? Okay. Jeg tror, vi prøver lige at se, om den er god igen. Okay, kvaliteten den er stadig meget dårlig. Eller er den som den plejer? De spiller for United, spiller de faktisk godt mod Leipzig? Nå, okay. Jeg ved ikke. Jeg så den i hvert fald ikke. Jeg kan ikke huske, hvad det lavet, men jeg så den ikke. Okay, det her kvaliteten den er virkelig dårlig. På lige vent, jeg refresher lige min okay. Sådan der. Super, okay. Jeg ved godt, I kan ikke lige se det lige nu, men det er, jeg skal lige refresh det der, den viser bare lige for at prøve at se, om kvaliteten den egentlig bliver lidt bedre af det. For helvede, nu kom det der, det må jeg lige leve med også, sgu da. Sådan der. Hvordan ser det ud på stream nu? Den er sådan der, okay. Hvilket tror vi lige skal gøre, det hedder... Er det der? Ja, okay. Så får I lige lov til at se livet her bagved, hva'? Spændende. det hedder Window Capture Gameplay. Og så er det den der hedder der. Okay. Nu er der i hvert fald FIFA på skærmen igen, hva'? Spændende. Hov. hvorfor ser det sådan her? Det forstår jeg ikke. Nå. Er det fordi vi bare lige skal gøre... Normalt så ser den ikke sådan her ud. Jeg ved ikke, hvorfor den lige ser sådan her ud lige pludselig. Kvaliteten er dog i hvert fald stadigvæk rigtig dårlig, hvilket er lidt øv. I må lige undskylde, jeg ikke lige læser chatten her lige nu, gutter. Vi kan blive nødt til at gøre sådan her, men så passer den bare ikke på skærmen rigtig. Okay, så vi gør sådan der. Der er et tidspunkt streamer. Fordi Mojovo han streamer, eller hvad er Blacko? Okay, hvorfor har træner sådan en trøje på der? Okay. Jamen, det kommer ikke til at passe med det med skærmen der. Hvorfor er den også sådan der lige nu? Det forstår jeg ikke. Jeg bliver nødt til at prøve at refresh den her igen. Okay. Og så fjerner jeg lige den her. I må lige undskylde, gutter, at det lige fucker op fuldstændig lige nu. Jeg ved ikke, hvad der sker her lige nu. Okay, sådan der. Men i hvert fald også Blacko, velkommen til, bro. Velkommen til. Turn down. Det var sjovt, lige pludselig skulle begynde at drille sådan der. Okay, ja, okay, nu ligner det, den er der. Nu ligner det, at den fungerer, som den plejer at gøre. Okay. Nej, der er fucking så op igen af en eller anden grund. Okay, what the... Hvad sker der lige her? Jeg ved ikke, hvorfor den bugger på den her måde, drenge. Det må jeg undskylde. Jeg spiller trænkamp med Max City. Jeg ved ikke godt, at du er med. Sorry, Ville. Det går nok. Jeg lavede trods alt også den der video, hvor jeg var City, så... Jeg overlever, men jeg synes, det er stadigvæk det dårligt valg af Kajamut. Altså, vi vælger at have den sådan her. Så er der lige lidt sorte kanter, og den viser ikke det hele. Hvilket er sådan lidt... Så spørgsmålet bare, hvad man helst vil have med. Er det meget, der ikke bliver vist? Sådan der, okay. Så er der sorte kanter, gutter. Det kan altså også, at der er en sorte kanter. Let's go. Okay, hvis jeg lige går ind her. Hvorfor er kvaliteten stadigvæk så dårlig? Det der irriterende, at den skal være så dårlig kvaliteten lige pludselig.
Oh, men har jeg fundet til at passe nu? Jeg tror, jeg har fundet til at passe en af grunden. Der passer den, og der passer den. Den passer nu. Okay, let's go. Sådan der, det må jeg lige undskylde. Men det burde gerne passe. Kvaliteten den er bare dårlig stadigvæk, hvilket er lidt øv. Men sådan er det jo. En dårlig afslutning her. Hvem vil du gerne have som træner i United? Hvad skal der? Nej, der er ingen, der har slået sig. Åh, oh, nej. Pochettino, Mathias. Jeg vil nok sige Pochettino. Uden tvivl. Det vil jeg nok sige. Jeg har en karriere med Elfsborg. Jamen Johan, det lyder også til, at du er rimelig fan af Elfsborg jo, så det, det er jeg ikke overrasket over som sådan. Men altså, så hvis det er rigtigt det, du siger med, at de altså også har et godt hold i FIFA, så kan det jo godt være, at det vil være spændende nok. Det er da irritant, jeg skal lægge så meget. Prøv at se, kvaliteten den er virkelig ødelagt. Er det virkelig også så grimt på streamen så? Er det virkelig dårlig kvalitet? Det håber jeg ikke. Jeg ønsker selvfølgelig, det er god kvalitet for jer gutter, men den her kvalitet her, den er da godt nok dårlig. Det plejer da at være lidt bedre i det mindste. Altså, jeg kan knap nok se, at Neil han ikke engang har nogen trøje på. Hvad med Zidane til United? Det ved jeg ikke. Altså, jeg vil sige, Dan han gør det selvfølgelig godt for Real Madrid og sådan noget, ikke også? Sweep it, let's go. Døj, det lægger meget, det er da helt vildt. Men jeg ved ikke, om Zidane han vil være god for United. Det er selvfølgelig en mulighed. Altså, vi har ikke set ham være træner for andre hold, så vi ved det ikke, selvfølgelig. Så det kunne jo godt være, han vil være god for dem. De har en forsvarsspiller, der sådan står hele hernede, umiddelbart i en mærkelig grund. Okay. Jeg er ikke absolut fan. Jeg er fan af Frederik Højsø, han har sådan, okay. Så du har ikke noget mod Elfsborg, men du er heller ikke som sådan en fan af dem. Det er sådan, det skal forstås. men jeg ved ikke, at jeg har sagt det, gutter, men I må lige undskylde kvaliteten her nu her, så at den lige er så dårlig. Det plejer ikke at ske, men af en af grund, så sker det. Jeg spillede faktisk med Man United og vandt Premier League og Europa League. Hvis de bare også kunne det i virkeligheden, så ville det være dejligt. Men jeg er glad for, at der er nogen, der kan bringe dem succes i Villa. Det er jeg glad for. Det kan være, at du også selv er United-fan. Mikkel, velkommen til. Du kommer lige i det øjeblik, hvor kvaliteten den virkelig er dårlig af en grund. Og muligvis også på det tidspunkt, hvor vi ikke kan se swabe endnu en fantastisk redning. Og det kunne vi kunne ikke nyde den redning der, fordi den åbenbart lige skulle hakke der. Fordi kvaliteten den var virkelig ødelagt. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke lige se nogen grund til det. Kun hvis der er nogen, der er ved at downloade den, men det kunne jeg ikke lige se, hvorfor der skulle være. Jeg kan godt lide, altså, man er ikke ligefrem fan. Okay, fair nok. Det er ligesom, jeg kan også godt lide, hvad der er Bremen i den tyske liga. Men jeg er heller ikke fan af dem. Det er bare mit yndlingshold i Tyskland. Så det gør også for mig. Og så med, at det bare hakker lige nu, Hugo. Fordi det er virkelig irriterende. Abdullahi har sådan, velkommen til, bro. Ligesom Mikkel, så vil jeg lige undskylde, at I lige kommer i, hvor kvaliteten den virkelig er dårlig. Det er bare mit program her, det fungerer åbenbart ikke lige nu. Blokerede vi lige vores eget skud der? What? Her er uheldigt. Okay, jeg tror lige jeg pauser for lige at håbe på, at den lige kan tage sig lidt sammen her, så det ikke er 3 pixels, hvis... der crashede den! Hvad sker der lige, mand? Hvorfor? Du mister forbindelsen til din PS4. What? Hvordan kan det være så dårligt lige nu? Det er irriterende. Abdullahi, vel så bro. Asbjørn, velkommen til. Og Linda der lige med dig. Let's go. Og det har jeg også for dig. Ja. Jeg ved ikke hvorfor den gør det. Det er virkelig irriterende. Det er ikke fordi at jeg har taget min computer ud af strøm. Det er ikke derfor. Kunne måske være derfor. Nu prøver vi lige igen her. Hvis den stadigvæk er her dårlig kvalitet, ikke? Så tror jeg at jeg bare begynder at græde. Ej. Det er selvfølgelig bare en joke. Jeg kunne aldrig finde på at græde på stream. Okay, lad os lige, jeg tjekker lige herinde, hvordan kvaliteten den er. Jeg kan ikke finde min mus der, okay.
Kvaliteten den ser ok ud nu. Så det er lovende. Det er lovende det her, gutter. Det er lovende. Jeg er på det, jeg gør lige, så jeg også kan se i chatten her. Så du er dommer til Stuttgart. Tabte de til Stuttgart. What? Det er altså ikke flyvende. Den ser stadig sådan her ud. Hvorfor vil den se sådan her ud? Det forstår jeg ikke. Den hakker stadig lidt. Nå. Hvor langt har du tænkt dig at streame? Altså Johanne, jeg har tænkt mig at gøre det til, hvad hedder det? Klokken 10. Men jeg kan da godt se, hvis at den skal gå i så dårlig kvalitet her, så vil det jo nok ikke lige være optimalt at gøre, når man ikke engang kan, spil, hvor man faktisk kan nyde det. Fordi der er ingen, der gider kigge på, at den bare hakker hele tiden og crasher og sådan noget. Der var den igen. Jeg ved ikke, hvad der sker, gutter. Remote play, det fungerer åbenbart ikke lige nu. Ved du hvad? Jeg prøver på min computer strøm. Og prøver at se, om det kan ændre noget. Hvis man er PSG-fans, så like alle hans videoer. Jeg ved ikke, hvor mange PSG-fans der er i Danmark. Det kan godt være, der er nogen, men jeg ved ikke, hvor mange. Jeg er kæmpe Man United-fan, og min yndlingsspiller Bruno. Bruno, han er heller ikke en dårlig spiller, jo. Jeg kan forstå, at din yndlingsspiller Bruno. Han er også den eneste United lige nu, der kan finde ud af at spille fodbold. Ej, nu så jeg jo ikke, hvor godt de spillede mod City. Altså, når man tænker på, at de kunne clean sheet mod City, så må de jo kunne finde ud af at spille en smule fodbold, tænker jeg. Okay, den viser ikke nogen tegn på, at den er dårlig. Den ser lidt dårlig kvalitet ud, men nu prøver vi. Men jo, til alle jer, der er lige kommet, I må lige undskylde, som jeg ved ikke, at jeg kan blive ved med at sige det, men at det lige fucker fuldstændig lige nu. Og sprog, der det var heller ikke lige fremragende. Der... Og den skal selvfølgelig ikke op til musen. Okay. Jeg ved ikke, hvad der skete for Dortmund og Stuttgart er et oprykningshold. Jamen præcis, og så altså Stuttgart, de er jo ikke lige... Det er jo ikke ligefrem fordi, at Stuttgart, de er et af de bedste hold i Premier League. Eller ikke i Premier League, i Super League. I Bundesliga, det er jo ikke ligefrem fordi, de er det. Så den er, det er sådan lidt... Hvordan er det lige lykkedes for dem at gøre det, det ved jeg ikke. sådan der. Glemmer lige, jeg skal rykke den her hver gang. Sådan der. Og vi gør sådan der. Og så har vi den der. Så har vi et stream, der meget gerne burde fungere igen. Okay. Jeg håber på, at vi kan få lov til at spille. Altså, se det sådan. I kan mindst se, at vi spiller nu. Sådan. Halv. At den så hakker hele tiden og sådan noget. Det er selvfølgelig lidt af et problem. Og at det decideret er 5 pixels. Men altså. Ej, hvor slemt ser det ud på streamen. På det værk, tjekker lige her, når jeg går ind i en kamp, hvor slemt det egentlig ser ud. Please ikke være sådan helt vildt grimt. Okay, det er virkelig slemt. Okay, jeg ved... Ej, den crashede ikke igen, mand. Hvad sker der? Jeg ved med, at jeg kan gøre dig sier ved at bruge 4 bogstaver. Jeg ved ikke, hvordan du gør mig sier. Men prøv, Johan. Mathias, jeg vil faktisk være enig i, at han nok skulle skifte til United. Det vil jeg nok være enig i. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der foregår her. Så enten skulle der, så kan vi have det sådan her. Jeg sidder sådan her og spiller. Hvor jeg så bare lige gør. Sådan her. Nu når det andet ikke gider. Fuck. Nu når det andet ikke gider virke, så må vi gøre sådan her i stedet. Jamen, vi skal lige have spillet kampen færdig her, gutter, så kan vi godt prøve at spille noget andet. Men jeg skal lige... sådan, men kan vi ikke... Hvordan der? Okay, gutter, hvad siger... Okay, det her, det er okay. Der er det sådan her. Eller to. Hvad siger vi? Det her, det er to. Det er virkelig skidt det her. Det er virkelig skidt. Men det var lige indtil vi får spillet kampen færdig. Nej, og den er på 37 minutter. Nej, vi blev aldrig færdige. Ved du hvad? Vi skal prøve at lave noget andet. Vi never walk alone. Det gør mig ikke sur, men jeg kan da godt sige, det er irriterende. Sofus. Liverpool fan. Fair nok. Dem skal vi også have nogle af, selvfølgelig. Okay. Jeg ved ikke lige hvorfor, at den jeg ved ikke, hvorfor den lige pludselig begynder at...
ikke fungerer. Et. I må lige undskylde, gutter, at der stadigvæk står første advent. Jeg har bare ikke ændret det, og vi er ved tredje advent i morgen. Altså, det er selvfølgelig sådan lidt problematisk. Hugo, mit optagningsprogram, det virker ikke. Eller det jeg bruger til at connecte til min PlayStation, det virker ikke. Det crasher hele tiden. Så den er sådan lidt. Så nu har vi det lige sådan her. Hey, fedt var fedt. Okay. Må vi se? Ja, Louis, det må I gerne. I må gerne se skærm. Problemet er bare, jeg kan ikke få det til at virkelig pludselig, man. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke fungerer. Okay, gutta. Ses lige, det er Jørgen Mikkel. Jeg håber, det virker, når du kommer tilbage. Jeg håber, det virker. Okay, vi prøver lige igen her. Okay. Window capture. Jeg skal lige have åbnet det igen. Jeg ved ikke, hvorfor det bare ikke gider at fungere lige pludselig. Er det fint med PlayStation? Den har det hårdt. Åh, lille pus, da. Den plejer at kunne holde lidt længere tid dog, så det er sådan lidt. Okay, så gør vi sådan her. Vi gør det sådan der, og vi gør PSR. Og vi gør, det var ikke det der, vi gør. Mit hoved er væk. Hey, hvad så? Det er den der, vi åbner. Og vi skal ikke have musen med, fordi det er bare jo at kigge på. Og vi gør sådan der. Og er I klar, gutter? Ja, tak. Så er der live stream igen. Mit hoved er væk. Det kan vi selvfølgelig ikke have. Jonas, velkommen tilbage, bro. Velkommen tilbage, bro. Ja. Det er virkelig et bra moment lige nu. Nå, vi må håbe, det virker ikke crasher. Eller så må vi bare leve med, at den sådan crasher hver femte minut. Linda, jeg tænker, hvis det fortsætter sådan her, så bliver vi nødt til, hvert fald når den her kamp er færdig, at spille noget andet. Så hey, kom med idéer til, hvad vi skal spille, okay? Kom med idéer til, hvad vi skal spille, hvis der er, fordi det kan godt være, at det her det kommer til at fungere hele tiden. Altså i virkeligheden, Mathias. Altså faktisk, den der zebra, tror jeg, United har, den er faktisk fed nok. I starten, der var sådan lidt, den var så lidt, Men altså nu... Jeg synes faktisk, nu har de spillet lidt med, ikke også? Den er jo faktisk ikke grim, den der zebra-trøje. Som sovn. Nu er den ved at crash igen. Kvaliteten, den er virkelig dårlig nu. Ikke kævskæv, velkommen til, bro. Velkommen til. Er han offside der? Hvorfor har han sit flag over? Var det, fordi vi var ved at lave frispark der, eller sådan noget? Nu crasher den sgu nok igen. Og vi er inkasseret. Spillet gik i sort, og nu inkasserer vi. Skal jeg lige vise jer de gutter? Skal jeg lige vise jer, vi er inkasseret. I kan ikke se det særlig godt, men Jeg ved ikke, hvad der foregår. Vi kan ikke spille noget på PlayStation. Kan jeg lige sige, fordi det fungerer ikke. Det fungerer umiddelbart ikke. Amen. Ved du hvad? Okay. Jeg simulerer den. Så vi kan blive færdige med den her kamp her. Vi får en 3-1, okay? Vi får en 3-1. Lad os sige... spring til simulationen ved halvleg. Okay? Skal jeg sidde og lave en live? Nu forestiller jeg os, at I sidder på radioen og så med her. Okay, jeg springer bare til resultat. Spiller Among Us? Det kunne faktisk være fedt, hvis vi gjorde det. Spring til resultat. Den ender 3-1. Vi vandt 3-1, okay. Super. Skal jeg lige lave, så det ikke er så nede at kigge på det her. Så er der bare snop i hjørnet der. Det PlayStation virkede ikke. Ja, øv. Okay. Rocket League. Du kan faktisk være fedt. På lige bare, jeg har det op som et, hvad hedder det, FIFA stream lige nu. Okay, så planen er, jeg stopper lige den her stream her, gutter. Bare lige for, at den ikke, at vi ikke lige pludselig sidder og spiller et andet Rocket League eller sådan noget. Under en Brøndby video. Så jeg kommer lige til at cutte den her. Tak fordi I så med i det her stream, gutter. Jeg åbner et stream lige om lidt igen, hvor vi kommer til at spille den anden, okay? Men lige nu, tak fordi I gør så med i det her stream her. Vi fik spillet nogle kampe, inden det begyndte at gå helt i udu. 5 kampe fik vi spillet, så jeg cutter lige den her stream her. Men der kommer et stream lige om lidt igen. Så jeg håber I er klar. Det kan godt være, at vi lige mister nogle serier på det. Men jeg håber I er klar, hvor vi så finder ud af, hvad vi lige skal lave.